Ja, velkommen til hentan Palborsfunden, Palbors lottakere og avhørere, og velkommen til de som vi av strømmingene. Jeg er Berger Rønne Måberg, og jeg er lektor av Føremansvaldene, og jeg er årsdørere her. Høyt jeg har funnet noe til som det sitter her, bibler og bøkmenter som tilværer tilfanget, og i prædikon, lesebalkon og sjukra og sorgvidgjøren. Det er 8 panellottakere, og mellom 2 gjester ur Danmark. Av det samme så har vi valgt at det var Palborsfunden av danskene. Jeg skal gjøre vars vi at det allmenne løyreglene for korona er galdende. Og i samband så er det et papir av øring for en stål, cirka, som tid vil begynne om at utfylle. Og hvis onker mangler penn, så var det noen penner her av båren av vi inne i høttene. Jeg får takke Tormund Simon av mine lesende av Føremansvaldene, Birto og Svanne og Julio, for at halte skil av lottakerne, og hvordan jeg vet at hele noen av lottakerne vel er mest. Og til også helst lottakere utenfor Kongsveld, så vi sier velkommen til alt. Og så vil jeg gå over til dansk. Vi har hver vores faglige identitet, men vi blir alle ramt af den samme virkelighed, om det så er corona eller andre kriser. Vi trækkes med de samme menneskelige nøglespørgsmål omkring, hvad er livets mening, hvordan håndterer kriser og angsten for livet og døden. Det kan i denne forbindelse være givende at bruge kunst samt religiøse og filosofiske tekster til at åbne en større samtale om store og større eksistentielle emner med henblik på terapi af forskellige slags. Det kan have amputerende konsekvenser med en for smal tilgang til et emne. Og især til sådan et emne som dette, som drejer sig om menneskelige nøglespørgsmål. Derfor vil vi her belyse bibel- og litteraturbrug med afsæt i mange forskellige slags erfaringer, der afspejler den viden og den tilgang, som de enkelte paneldeltagere har til dagens emne. Ja, oliemaleriet heroppe, som vi ser, det er fra 1933, og det er malet af Færøernes kendteste maler, Samuel Johansen Michenes. Jeg takker Brynhild Thomsen for ideen med dette billede. Det kaldes Jesus gonger af vattnet, Jesus går på vandet, og vi andre, vi kan måske ikke gå på vandet, men som Bamse synger, jeg kan ikke gå på vandet, men jeg kan så meget andet. Kunstens historier og billeder kan rigtig mange ting. Ved hjælp af dem kan vi komme tilbage i tiden og frem i tiden. Vi kan komme ind i hovedet på alle mulige figurer, og vi kan komme jorden rundt og ud i rummet i løbet af en roman, en film osv. Kunst er også et forvandlingsunivers, og her forvandler altså Michenes, som vi ser, Genesarets sø til Nordatlanten, et stykke Nordatlanten, og placerer Jesus midt i vores egen verden blandt færinger i en færøsbåd. Ikke kun i billedkunsten, men også i litteraturen, litteraturen knytter stærkt an til Bibelens univers. Bibelen er den bog, der har inspireret flest forfattere. Litteraten Northrop Frye har skrevet en bog om dette emne, og han kalder Bibelen den store kode, The Great Code, ikke kun i vestlig, men også i alverdens litteratur. Det gælder også færøsk litteratur. Her har vi for eksempel Carl Johan Jensens henvisning til Isenheimer-alteret, og vi har William Heinesen, som spottede de færøske trossamfund, og som han samtidig var mere inspireret af end af den færøske folkekirke. William sagde også, at kristendommen var den idékreds, som havde inspireret ham mest. Men det vigtigste religiøse indhold i hans værker er vel religiøs livspoesi. Endelig er der Johannes Nielsen og hans alternative kirke på havets bund. Johannes' intro i den færøske kunstverden i 1976 var at lade sig korsfæste midt i Tórshavn. Helt bogstaveligt. Der henvises modsat også flyttet til skønlitteratur og kunst i prædikener. Vel også i færøske prædikener, uden at jeg har undersøgt det så grundigt. Det er velkendt, at kirken også ser sig selv som en kulturinstitution, blandt andet med et væld af litterære og kunstneriske arrangementer.
Hvor de er bedst, udgør kunst og religion begge et modstandsrum imod tidsånden, imod rationalisme og materialisme og andet, der ensretter og stikker mennesket. Min egen baggrund for at arrangere dette panelmøde er en hermeneutisk eller en filosofisk teologisk tilgang til litteratur. Altså en tilgang, som fokuserer på meningsspørgsmål. Mening og fravær af mening for den sags skyld. Ikke meninger, der giver anledning til shitstorme på de sociale medier, men heller ikke mening, som er så høj, at den får det hele til at gå op i en højere enhed. Som den svenske digter Torgny Lindgren siger i sine erindringer Norrlands Akvavit, meningen kan ibland vara hjertslitande og forfærdelig, men det gode med den er, at den trods alt jämt er själva meningen. Det var et forsøg på at tale svensk i hvert fald. Sygdom og sorg er der umiddelbart ikke meget mening i. Det kan reducere vores livsmod og endda være livsødelæggende. Men sygdom og sorg kan også på en bagvendt måde være en kilde til mening, for eksempel i digtning. Vi kan gennemleve vores smerter og sorg gennem billeder og figurer i fiktive værker. Hvordan kan det lade sig gøre? Det kan det, fordi digtning er eksistensforskning og kan levere livsbilleder og verdensbilleder. Den fortæller os, at vi er ikke alene i vores søgen og i vores kriser. Som en anden svensk digter, Göran Tunström, siger, ensomhed er verdens største fællesskab. Den danske digter Søren Ulrik Thomsen har protesteret imod det, som jeg arbejder med for tiden, det her med helende perspektiver i tekster osv., eller narrativ medicin, og hvor man bruger kunst til at få det bedre, for at sige det lidt kort. Han siger, at mine digte skal ikke ordineres som levertran. Det moderne syn på kunst har forståeligt nok stærke forbehold over for kunst til opbyggelige formål. Men selvom kunst ikke er brugskunst, så kan den bruges. Det er en erkendelse, som har fået mere plads inden for mit eget fag, litteraturvidenskaben, i de senere år. Det kaldes narrativ medicin, som sagt, og det handler ikke kun om læsning af den skønne litteratur, men også om værdien og behandlingsværdien i at bruge sproget til at fortælle for eksempel sin egen livshistorie. Man taler i den forbindelse om talekur og skrivekur. Der undervises derfor i kunst som terapeutisk virkemiddel, for eksempel på lægestudier verden over. Også her har man erkendt, at sprog og billeder er væsentlige i mange slags behandlingsformer. Litteratur og kunst i det hele taget er en kilde til viden om mennesket. Derfor kan kunst bruges essentielt i kriser og i sorgbearbejdning i og uden for sygehussektoren. Stor litteratur handler tit om de største konflikter og kriser. Litteraten Erik A. Nielsen har beskrevet litteratur som en konfliktsimulering. Kunstnere iscenesætter konflikter, som læseren så kan spejle sig i. Litteratur og kunst i det hele taget er ved at blive opdaget eller genopdaget som en kilde til viden om mange forskellige ting. Store skribenter som den slovenske filosof Slavoj Žižek bruger litteratur og kunst i det hele taget som kilde til viden i sine samfunds- og kulturanalyser. Og her i dag gælder det ikke samfund og kultur som sådan, men om hvordan forskellige slags tekster kan hjælpe os i livets kriser og sorg. Ja, lad mig så præsentere panelet. Der er 4 faggrupper til stede i panelet. Teologer, en forfatter, en mediciner og 2 litterater. Og jeg vil supervisere tyrannically her, og I får maks 5 minutter hver til at præsentere jeres tilgang til emnet, hvorefter vi vil åbne op for en diskussion mellem jer indbyrdes, og så mellem jer og publikum. Og jeg vil forsøge at være mediator, så det hele ikke, så ikke ryger i totterne på hinanden. Nå. Ja, men lad mig præsentere panelet. Litteraterne, der er 2 litterater udefra. Det er først Gorm Larsen.
Ph.D. fra Københavns Universitet, og i dag lektor i kommunikation ved Aalborg Universitet København. Så Aalborg Universitet har været meget smarte ved at erobre nogle markedsandele i København i konkurrence med KU. Gorms tilgang til narrative medicine udspringer af læsninger af patientjournaler, så det er ikke kun skønlitteratur, det handler om. Det er meget spændende. Men Gorm, du kobler også de terapeutiske aspekter til skønlitteratur, og for at undersøge, hvordan disse, altså skønlitteraturen, kan blive produktiv i en kontekst af sygdom og sorg. Den anden gæst udefra, om jeg så må sige, det er Neil Ashley Conrad Tink, Ph.D. fra Lunds Universitet, og Neil arbejder som kulturentreprenør med meget mere, og mangfoldige forelæsningsvirksomheder, radiovært osv. Og Neil arbejder også i denne sammenhæng med sorgen som en udviklende kraft, og det er med særligt henblik på den franske forfatter Marcel Proust. Ja, velkommen også til Paul Weie, professor i Public Health på Forskeruniversitetet og medlem af bestyrelsen for Listasson Førja. Er det rigtigt? Den færøske kunstforening, ja. Jeg beklager. Det var der han havde. Velkommen også til Marion Syderbø Kjellnes, som er forfatter til romaner og skuespil, og som også har et løbende kunstnerisk samarbejde med sangeren og musikeren Eivor Polsøtter. Og så har jeg også fået lov til at sige, at du er sygeplejerske, som er meget relevant i denne sammenhæng, hvor vi også både diskuterer altså medicin og kunst og teologi osv. Velkommen også til teologerne, som alle er præster næsten. Jeg har lige fået rettet lidt i mit manuskript, efter at jeg har talt med jer. Så, den første er så ikke præst for tiden, men tidligere præst. Og det er Jakob Reinhard Hansen, Ph.D. og i kirkehistorie. Så velkommen til dig. Og den næste i rækken er Sverre Steinholm, som er sognepræst har jeg fået oplyst Surer Estara Prestadjal, samt hospitals- og fængselspræst. Ja. Og velkommen også til Theodor Elidam Olsen, som er sognepræst ved Surer Norra Prestadjalt. Det er så korrekt alt sammen på det, jeg har talt med jer om for et lille øjeblik siden. Og endelig så vil jeg byde velkommen til Anne Mette Greve Clemensen, som er sognepræst i Surer, også er sognepræst i Surer Estara Prestadjalt, og nyvalgt formand for den etiske komité på Færøerne. Ja, du nikker, det er rigtigt, ja. Så kom jeg igen med min præsentation og min indledning, og så vil vi simpelthen bare gøre det, at vi skyder panelet i gang, og vi starter med Paul Weie. Værsgo. Ja, men vi får se, hvilket humør jeg er i. Tak skal du have. I siger, jeg har ikke noget kendskab til narrativ medicin, andet end at jeg har talt med patienter og deres fortællinger i hele mit voksne liv. Hvem er jeg så helt kort? Jeg blev uddannet som praktiserende læge, søgte 2 stillinger i Kotlafjord, og der fik jeg ikke som kommunelæge, og derfor gik jeg videre og blev speciallæge i arbejdsmedicin og samfundsmedicin, og siden har jeg været overlæge på afdelingen for arbejdsmedicin og folkesundhed i mere end 30 år her i det færøske sygehusvæsen. Og desuden har jeg været sociallæge for Færøerne i samme tidsrum i mere end 30 år. Det vil sige, at jeg har set alle sociale sagerne, som har et helbredsmæssigt indhold. Og så er jeg formand for den færøske lægeforening og kunstforeningen. Det er altså mine forudsætninger for at være her i dag. Som forberedelse til, hvad narrativ medicin er, har jeg blandt andet læst Rita Chartons artikel i JAMA, og det er den amerikanske lægeforenings tidsskrift fra 2001. Rita var med til at grundlægge faget narrativ medicin på lægeskolen på Columbia Universitetet i New York. Hun skrev således i sin indledning til sin artikel: en effektiv praktik af lægevidenskaben fordrer narrative kompetencer, og det er evnen til at påskynde, absorbere, tolke og handle på andres beretninger og vanskeligheder. Lægevidenskab praktiseres
praktiseret med narrativ kompetence, også kaldet narrativ medicin eller lægevidenskab, bliver foreslået som en model for human og effektiv medicinsk praksis. Det er hendes forslag i den her artikel fra 2001. Adoption af metoder såsom nærlæsning af litteratur og reflektiv skrivning sætter narrativ medicin i stand til at udforske og belyse 4 af medicinens centrale narrative situationer, nemlig læge-patient, lægen og hans egen person, lægen og kollegaer og lægen og samfundet. Med narrative kompetencer kan læger nå ud til deres patienter i deres sygdom, anerkende deres personlige rejser gennem lægevidenskaben, påskynde slægtskabet med og pligter over for andre sundhedsprofessionelle og indlede betydningsfulde diskurser med offentligheden om sundhedsvæsenet. Ved brodannelse over det, som skiller læger fra deres patienter, dem selv, kolleger og samfundet, kan narrativ medicin byde på muligheder for respektfuld, empatisk og nærende medicinsk behandling. Og denne tekst kan jeg sagtens forstå og følge fra min erfaring i mit lægeliv. Lad mig begynde med en historie fra min praksis. En dag kom der en kvindelig patient til mig med lidt kompleks og uklar sygehistorie. Jeg havde heldigvis god tid til en lang konsultation, hvor vi talte om hendes liv, inklusive erhvervshistorie, uddannelse, social karriere og hendes helbredssituation. Jeg har så for vane at diktere min journal i patienternes påhør, så de kan rette, men også følge med i mine ræsonnementer. Jeg laver således en fortælling sammen med dem. Mod slutningen af mine mange sider lange journal begynder patienten at græde stille, og jeg spørger undrende hvorfor. Hun svarer så, at ingen havde før interesseret sig for hendes hele livshistorie, og så slet ikke skrevet den. Det blev for mig en påmindelse om samtalens betydning. Jeg kunne have lavet en hurtig objektiv undersøgelse og konstateret, at tilstanden var den og kunne skyldes det og det, og skulle behandles således og således. Men jeg tror helt ærligt, at samtalen og vores fælles frembringelse af fortællingen om hende også var en del af det, som hun værdsatte, at jeg som læge kunne tilbyde hende. Lad mig så sige, at jeg har mødt en hel del læger, her blandt ikke mindst praktiserende læger, som i den grad har brugt fortællingen som værktøj i deres værktøjskasse. Den narrative medicin har dog altid en tilstedeværende fjende i form af den knappe tid, som de økonomiske betingelser sætter for læge-patientsamtalerne. Og her vil jeg som lægernes formand plædere for mere tid til samtaler, ikke mindst i almen praksis. Men det forudsætter selvfølgelig, at lægen har noget at tale med patienten om. At lægen har en bagage af viden om kulturen i det miljø, som patienten er fra. Den kulturelle indsigt er også indsigt i de fortællinger, som findes i de særlige miljøer. Det kan for eksempel være en særlig arbejderkultur, en religiøs kultur, en intellektuel kultur. Og så skal lægen være klar til at deltage med indlevelse og empati. Og skal lægen være klar til at deltage med indlevelse og empati, må vedkommende på en eller anden måde tilegne sig disse specifikke kulturkendskaber. For eksempel gennem læsning, men det kan også være ved at lytte til mundtlige fortællinger i samfundet. Jeg har for eksempel gået på aftenskole over 2 vintre for at tilegne mig vokabulariet, som navigatører bruger og maskinfolk bruger. Jeg kan sige waypoints, og jeg kan sige pejlstang og alt det der olietryk. Det har i hvert fald givet mig nogle forudsætninger til at bygge bro mellem mig og disse søfarende, som kommer i min klinik, og der er det en hel del af. Vi er som læger primært uddannet ved naturvidenskabet i biologi, kemi, fysik og matematik. Der findes dog specialer, hvor vi kommer tæt på de humanistiske videnskaber, for eksempel psykiatrien. Og det kunne lige så godt være en psykiater, som sad her i dag, vil jeg nok mene, men sådan, nu bliver det så mig. Og vi kommer også tæt på de samfundsvidenskabelige, for eksempel i mit fag, samfundsmedicinen. Jeg skal da ikke bestride, at flere af os kunne have gavn af den almene dannelse, som findes i litteraturen og dens historie. Husker for eksempel selv, hvor stort et indtryk Jørgen Frans Jakobsens bog Det dyrebare liv om hans dødelige sygehistorie gjorde på mig. Hans historiske distance til sygdommens hærgen i hans krop
gjorde indtryk på mig, må jeg indrømme. Og ikke mindst husker jeg, at han i stedet siger, at hans orgel er for stort for den skrøbelige kirkebygning, udfra at han mente hans åndsvirksomhed i det skrøbelige legeme. Fra det religiøse liv har vi beretningen her om Jobs lidelser, som er almen kendt beretning her på Færøerne. Alle kender den, og man kan bare referere til den også i en lægesamtale, som nogle gange til trøst. WHO udgav i 2019 en rapport, den er helt frisk, som hedder Health Evidence Network. What is the evidence on the role of arts in improving health and well-being? A scoping review. De har pløjet sig igennem mere end 900 videnskabelige referencer i dette review, og konklusionen er, og nu kommer der en lidt tør WHO-tekst, det må jeg undskylde, gennem de sidste 2 årtier har der været stor forøgning af forskningen i kunstens effekter på sundhed og velfærd, trivsel, sammen med udviklingen af praksis og politiske aktiviteter blandt flere lande i WHO og europæiske region. Altså. Den rapport, den blev lavet i Finland forresten på opfordring af Europakontoret for WHO i København. Den rapport sammenfatter den globale evidens om kunstens rolle i at forbedre sundhed og trivsel med særlig fokus på Europa. Resultaterne fra over 3.000 studier identificerede en stor rolle for kunsten i forebyggelse af dårlig helbred, sundhedsfremme og håndtering og behandling af sygdom gennem livet. Den gennemlæste evidens omfattede studiedesign som ukontrollerede pilotstudier, case-studier, tværsnitsstudier, nationalt repræsentative longitudinale kohortestudier, det er jo nogle fine studier, og lokalsamfundsomfattende etnografier og randomiserede kontrollerede studier fra forskellige discipliner. Kunstens gavnlige påvirkning kunne befordres ved at anerkende og handle på det voksende evidensgrundlag, ved at promovere engagement i kunsten på det individuelle, lokale og nationale plan og støtte samarbejde på tværs af sektorer. Det er rapportens konklusion, at det er, og det var måske, vil jeg så sige her, det var især billedkunst og musikken, som de beskæftigede sig med. Litteraturen i noget i væsentligt mindre omfang. Jeg læste den faktisk lidt hurtigt igen. Jeg har opfattet dette som en hurtig voksende interesse fra universiteterne og internationale politikudviklere for, at billedkunst, musik og skrivekunst udnyttes til sundhedsfremme i højere grad, end vi har gjort før. Fra mit eget liv, jeg havde som nyuddannet speciale i København, det er bare sådan en kuriositet, stresssymptomer, fordi alting skulle ske samtidig. Jeg skulle flytte hjem til at blive overlæge, og min far døde og sådan noget. Og der fik jeg så hurtigt puls, og hjertelægeren på Rigshospitalet sagde, at det var ikke noget galt med hjertet. Så jeg begyndte at gå tur på Brøndby Strand med Mozart i ørerne, og pulsen faldt hver gang. Så det sidste en lille beretning, som jeg fandt i min søgen til dette møde. Charlotte Borg Høvsgaard har skrevet bogen Så er Thomas væk, om at miste sin mand. Hun skriver, litteraturen var en væsentlig del af min heling efter tabet af Thomas. Jeg sad ikke i en læsegruppe, men det kunne jeg have gjort. Jeg sad hjemme i min stue og læste mig ind på min situation. Og for hver smuk formuleret sætning om tab og sorg blev jeg lettere. For hver forklaring blev jeg mere rolig. Jeg blev omfavnet af de erfaringer, som andre mennesker tilbød at dele med mig gennem ordene i bøgerne. Og den omfavnelse lindrede. Det var det, tak. Ja, mange tak. Og vi... ja. Ja, og Hans Andre, hørte du det? Ja, skulle vi bøye en til du har tjekket det, dobbelttjekket det, Hans Andre? Orsaka? Det kører, sier Hans Andre i gjennomføren. Så jeg holder av frem vi... Ja, det skulle linka av nødsjon, så rigger det kanskje. Ja, vi holder av frem, og den neste til er Marion Sydabø Kjellnes. Gjør så vel. Ja, tak. På dansk. Ja, god eftermiddag. Jeg hedder Marion Sydabø Kjellnes, og jeg vil først skynde mig at takke Bergur og Universitetet for invitationen.
At deltage her i dag, det er en ære og en oplevelse. Jeg er som nævnt forfatter og sygeplejerske, og så har jeg også en bachelor i litteratur og sprog. Men i øjeblikket så arbejder jeg i noget så fantastisk som en børnehaveklasse, mens jeg idéudvikler til min næste roman. Jeg har således ingen længerevarende akademisk uddannelse, og jeg har heller ikke afgivet noget løfte om at forkynde en trosretning rent og purt. Men som sygeplejerske, så var mit daglige virke at opbygge tillid, at lytte til menneskers livshistorier, at sørge og håbe sammen med dem, og gøre det, jeg kunne for at forbedre deres livskvalitet i den situation, de var i. Mine spidskompetencer som forfatter er på samme måde at lytte, at observere og stykke sammen, hvad det vil sige at være menneske, for siden med ord at prøve at konstruere en lille virkelighed i virkeligheden. At skabe noget i stilhed, som bliver modtaget i stilhed. Ja, og belønningen er hverken titler eller frelste sjæle, men en tåget og tvivlsom fornemmelse af forbundethed. Så er det, at dem, som kender mig som skribent og som privatperson, er måske lidt overrasket over at se mig på billetten her, og i dette selskab. Og det er jeg for så vidt også selv. Altså mildt overrasket. For hvad laver en som mig til et panelmøde med så kristelige overtoner? Og med så mange præstekjoler og titler. Emnet skønlitteratur som trøst og lindring finder jeg uhyre interessant. Det er ikke det. Men det er derimod bibeldelen, som jeg mildest talt er lidt skeptisk overfor. Og hvorfor så det? Jo, måske fordi jeg fra min opvækst har et indgående kendskab til teksten, som af mange kaldes hellig. Og jeg derfor også kender til den blindhed, som denne dyrkelse af hellighed kan indebære, og husker den tøjrende magi, som kan hage sig fast i kantsømmen af ordene. Hvad mener jeg så med blind hellighed og tøjrende magi? Det lyder lidt syret, gør det ikke? Er det farligt? Det har i hvert fald nogle basale konsekvenser. Heroppe på øerne bruges Bibelen nemlig stadig i dagligdagen. Og dets parabler og formaninger blandes for eksempel direkte op i, hvordan vi skruer vores love sammen, og hvilke holdninger vi har til vores medmennesker. For at citere et dufrisk eksempel, så stod dette at læse i en lederartikel i en ganske gemen færøsk avis i sidste uge. En sandhed er over alle andre sandheder. Lige meget, hvor forskelligt vi mennesker fortolker sandheden. Det er den kristne sandhed, som står og falder med læren om Jesu korsdød og opstandelse. Bibeltekst har således en stærk invasiv kraft i vores samfund, og har tendens til at trænge sig ind i vores privatliv og overtræde vores personlige grænser. I mit virke som skribent, så leder jeg ofte tilbage til bibelske historier og skabeloner, således som flere andre forfattere også gør, fordi disse har en standhaftig genkendelighed og et dramatisk potentiale. Det er trods alt verdenslitteratur, vi har med at gøre. Men jeg føler dog altid en presserende nødvendighed til at sætte spørgsmålstegn ved disse trupers legitimitet som absolut livsvejledning i vores moderne tidsalder. Og jeg prøver også til stadighed at beskrive de sørgelige blokader, som hellig tekst kan sætte op imellem ganske almindelige mennesker. Men hvad laver jeg så her mellem kjolefolderne? Hvis jeg ikke er helt med på trøst og lindring-ideen, når det kommer til bibelbrug. Ja, hvem ved? Måske er det lige derfor, jeg er her. Men måske også fordi jeg på den anden side er en stor tilhænger af at bruge skønlitteratur som middel til at nå tættere ind til mine medmennesker. Kan man så ikke bare bruge bibeltekster på samme måde? Behøver man at være så forskrækket?
over, at teksten gør krav på at være sandheden. Er det så farligt? Det kan godt være, at en overeksponering har finindstillet min forskelsbehandling af hellig og uhellig tekst. Men forskel, som jeg ser den, vil jeg prøve at skildre med et billede fra børnehaven. Når man taler til et barn, så kan man enten stå og tale ned i hovedet på det, eller kan man sætte sig på huk og se det i øjnene. Menneskebarn til menneskebarn. Er det så mine forfatterens ord, som skal tages for gode varer? Overhovedet ikke. Måske er jeg bare som Tønnesen i Wilhelm Heinesens Sorte Gryde. Fuldstændig uden organ for det mystiske i tilværelsen. Men derved er heller ikke alt sagt om Tønnesen, som med sine usentimentale observationer sætter ord på, hvordan medmenneskeligheden kan svinde ind i troens navn. Pointen, som jeg prøver at komme til, er, at ord er flygtige og i værste fald forræderiske, og derfor må håndteres med omhu. Jeg kan huske, at forfatteren Herrens Kamper på en konference om gudstro i Nordens Hus for nogle år siden kom med det forslag, at hver eneste præst og hver eneste prædikeperson indledte sin søndagsseance med en advarsel om, at det ikke var den endegyldige sandhed vedkommende stod inde med, men en fortolkning, som lytteren kunne tage til sig eller lade være. Så tak for lydhørigheden, men tro mig ikke, uden videre. Mange tak for det, Marion. Og vi går videre til Jakob Reinhardt Hansen, Kirchevald. Som unge kyllinger os bevarer med dine vinger fra alt fare, bortvendt forskrækkelse om nat. De pile, som fly om dagen bræt, den pestilens, som sniger sig frem, den syge, som kommer om middag hjem. Med dette salmevers er en pandemisalme, trykt i 1709, vil jeg gøre opmærksom på to ting, som efter min mening har præget Luthers kristendom, i hvert fald i den tidlige moderne tid. Det ene er en realistisk livsforståelse, og det andet er en udbredt læsefærdighed. Selv almindelige mennesker ejede gerne et par bøger, der kunne tjene som et vademecum, en livsledsager under livets skiftende forhold. Så den ene bog, eller litterære genre, om man vil, var salmebogen. Den første autoriserede salmebog, også her til lands, Hans Thomissens fra 1569, havde et afsnit med 21 salmer om korset og trøst mod adskillig modgang og fristelser. I 1000-tal, en såkaldt fuldkommen salmebog, altså fra 1709, var der mindre underrubrikker, for eksempel om sygdom og dødsnød, i pestilens og smitsomme syres tider, om alderdommens skrøbelighed, om sorg af vore venners dødelige afgang. Dertil må man lægge den med indbundne en meget andægtig bønnebog, hvor første afdeling, daglige bønner og hjertesuk, som af alle kan bruges, har blandt andet morgenbøn for den syge og aftenbøn for den syge. Den 7. afdeling, bønner i allehånde påkommende nød og sygdom, supplerer med bøn ud i sygdom, bøn om et særligt endeligt og 4 bønner i dødsnød. Og endelig er der under afdelingen bøn for visse stænder, en frugtsommelig kvindes bøn og de omståendes bøn for en i nød bested kvinde. Disse bønner er alle i prosa og, bortset fra forbønnen for barselskvinden, i jeg-form. Hvis ikke de syge har været i stand til at læse selv, så har andre kunnet bede med dem. Den anden genre, som jeg vil nævne, fordi den i modsætning til mere specialiserede og målrettede andagsbøger har været snart sagt hver mands eje, i hvert fald på Færøerne, det er prædikenen eller postilen. Søn- og helligdagenes tekster lå jo fast hen over kirkeåret, og derfor blev også alle store eksistentielle emner knyttet til bestemte dage, så man kom hele vejen rundt hvert år. Mange af disse postiler havde et register bagerst, hvor man kunne slå op, for eksempel under korset,
hvis man ikke lige kunne huske, i hvilken prædiken det blev behandlet. Den populære Niels Hemmingsen kom allerede i 1576. Han talte jævnligt om korset, men gav en særligt udførlig definition 3. søndag efter påske, hvor Jesus jo i teksten siger til sine disciple, også I har der nu bedrøvelse. Det gudfrygtige menneskes kors er hjertens sorg, legemets plage, at man mister sit gods, gode venners sørgelige død, fattigdom, hunger, tørst, nøgenhed, fængsel, pine og plage, etc. Den store Jesper Brockmann kom i 1635-38. Han gør korset til sin tema for sin prædiken 4. søndag efter Hellig Tre Konger, hvor Jesus i evangeliet stiller stormen: I Guds børn, som ville i liv og død blive hos Jesum, I skulle vide, at I bør at lave eder til adskillige sorg og bedrøvelse, udvortes og indvortes. Og den overalt læste Poul Andersen fra 1614 finder denne anledning den 24. søndag efter Trinitatis. Hvilken trøst, siger han. Os fattige folk og Guds menighed, som trænges af allehånde elendighed, forholdes i dag, at vi ikke skulle falde i mishåb, om vi have med Jairo, hjertesorg, eller med kvinden, et svagt legeme, eller med den unge pige drages med døden. Men langt hellere videre komme i hu, at den samme Herre Jesus Kristus, som hjalp Jairum, kvinden og barnet, han endnu lever, vil og kan hjælpe alle dem, som han i ånd og sandhed søge, i sand ydmyghed, alvorlig bøn og en fast tro og håb. Anvendte man så sin læsefærdighed, således at disse realistiske tekster blev de plagede til del og hjælp. Jeg slutter med en historisk oplysning og et godt råd. Det er fra underretning angående Guds kirke på Færøland, forfattet af provst Christian Djurhus og stilet til biskop Harbo den 14. september 1759. Der er også alle vegne foranstaltet, at der er en kristelig mand eller husfar, når nogen er syg, læses hver dag nogle gange Guds ord for den syge, efter hans begær eller en andens opmuntrelse, dog lidt hver gang, at man ej forandrer andagt til uro og kedsommelighed. Ja, tak for det, Jakob. Og vi hopper hurtigt videre til Sverre Steinholm. Tak. Og tak for at du skipper fyrelsen her, Berg og Rønne Berg, og at det kunne være vi. Nu sier du synder om hver vil være, og et av tøymen evnen som vil tidsi opp i litteraturen og tøymen taler om narrativ medisin, det søvant til ønstaka, og et sånt evne som jeg og vil diskutere identitet, og hver jeg. Så jeg husker meg å si at det første narrativet er lydsyndrom hver jeg. Og hvordan vil og ikke rette meg, det angst vi skulle stelle. Ja, det er rigtigt, ja. Men, undskyld, det var på dansk, vi skulle sige. Tak fordi du selv gjorde opmærksom på det. Jeg vil først sige lidt om, hvem jeg er. Og det skal være som et slags narrativ. Fordi, hvordan præsenterer man sig selv? På Færøerne præsenterer man sig på en måde, og i andre lande på en anden måde. Og hvis man er mand, præsenterer man sig på en måde, og kvinde så på en anden måde. Vi er meget forskellige, hvordan vi identificerer os. Vi plejer at sige, at mænd identificerer sig selv gennem sit arbejde. Og jeg er færing og født på Næs, 1963, opvokset på Tofter og Næs. Så efter folkeskolen, så sejlede jeg som skibskok i 4 år. For mig blev det noget af det, som jeg har brugt måske mest, også med hensyn til mit daglige arbejde i dag. For der lærte jeg alle de udtryk, som findes ombord på henholdsvis lineskibe og trawlere, og det liv, der leves ombord, og vi var langt borte fra Færøerne op til knap 5 måneder ude af gangen. Så tog jeg HF-eksamen, og så læste jeg teologi, og i 89 blev jeg gift, og vi har fået 5 børn og 3 børnebørn.
Og hvad så mere af min historie? Den er ganske kort, hvis det er det hele. Men jeg har egentlig ikke sagt noget om mig selv, og det gider jeg heller ikke. Det er bare, hvad jeg har gjort, eller hvad man kan sådan sige som stadfæstede data. Fordi hvem er jeg? Det er det store spørgsmål, også i narrativ medicin hele tiden. Er jeg et objekt, som man arbejder på, eller er jeg et menneske? Jeg har siden været ansat som sygehus- og fængselspræst, som det blev præsenteret her i Tórshavn, og med tjeneste i kirkerne, i Domkirken og Nolsø, og førhen også i Kaldbak og Højvik. Men det store arbejde, det har været på Landssygehuset og i arresten. Et, som blev nævnt i det, som vi skulle tænke på, det var kirkekunst. Der er altså ikke meget en kirkekunst på Færøerne. Det er som regel et billede, og det er alterbilledet. Og så er der nogle i enkelte kirker, de er gamle kirker, der er der også forskellige religiøse motiver, som er hugget i træ, eller skåret i træ. Og det er stort set det, som var i hvert fald. Så er det de nyere kirker, som har fået lidt mere for øjnene at tænke på og fundere over. Da jeg for nogle år siden kom og arbejdede på Blåkorshjemmet, det er et behandlingshjem for alkoholikere, der blev der sat mig en kunst op der. Det var det nye hjem, som var bygget ind på Næs. Og nogle af de billeder, som blev hængt op der, det var fra en førhenværende alkoholiker. Det var 6 forskellige malerier over sit drukforløb. Han er kendt og skriver mig på Facebook, Peter Brent Mikkelsen har lavet. Han vidste ikke, hvad han skulle stille op med de motiver, hvor han de skulle osv. Så det endte på Blåkorshjemmet, som gav det til. Og det er hængt op der. Det er jo nok det sådan offentlige sted, hvor der hænger mest kunst overhovedet, tror jeg, på Blåkorshjemmet. Og der har været en, som hedder Åke Lamhauge, som er hængt op, alt det, som er der af kunst. Og hvad skal man stille op med de 6 malerier, som er egentlig om hans hårde drukken boldte liv, om man så må sige. Det er hård kost, er det som han maler. Det er, hvordan han går i byen med sine kasser øl og sin guitar, begynder det med, og så lidt mere usammenhængende, som livet næsten svinder bort for ham. Og alt det, som han har opbygget, det går til grunde. Og til sidst, så sidder han og filosoferer. Man ser, han sidder ved siden af sin egen kiste, og ser sig selv i kisten. Og hans mor, som figurerer på de fleste af billederne, hun ligger på knæ og bærer for ham. Apropos det religiøse. Det er der hele tiden på alle billederne. Han ved, det er på en eller anden måde, kan man sige, det er hans samvittighed. Moren er hans samvittighed i billederne. Han ved, hvad han skulle have gjort, eller hvad han ikke skulle have gjort. Men han kom ikke til det. Til sidst sidder han altså og ser på sig selv som død, og er på en eller anden måde tilskuer til sin egen begravelse. Det var så en kollektion, en fremadrettet billedkunst med en vis hensigt. Han beskriver sit førhenværende liv, og siden har man kunnet fulgt med i det nye liv på internettet, fordi han maler regelmæssigt også, han lægger alt ud på internettet. Og det er noget ganske andet, det er meget lyst og dejligt koloristisk. Det, som skete på Blåkorshjemmet, det er, at når de, som er til afvending der, skal se sig rundt om i huset, eller hvordan de skal gå i huset, så er der 2 muligheder at komme fra spisesalen til forelæsningssalen. Og der er 2 smalle korridorer. Og på den ene af korridorerne, der hænger de her billeder. Og nogen er ikke i stand til at vælge den gang til korridoren. De vælger der, hvor man kan få kaffe, så de siger, at vi tager kaffegangen i stedet for. Men så, som tiden går, så begynder de at gå mere og mere sådan lidt af gangen forbi de dramatiske billeder. Og til sidst, så står de og fortolker dem stille alene.
Og nogen kan altså ikke. De klarer det simpelthen ikke. Fordi de ser sig selv i det. Og jeg synes, at det er et meget godt eksempel på det narrative. Nu er det billeder, men billeder er jo også historier. Og det er meget kunstfærdigt lavet som sin egen historie. Og så kan det også få spejle sig selv i, hvor er jeg i mit forløb? Er jeg kommet til billede 1 eller 2, eller er jeg der slet ikke? Er det noget ganske andet for mig? I forbindelse med større ulykker og dødsfald på sygehuset, så bliver jeg tilkaldt. Og hvad skal man sige, når man bliver udkaldt, og hvorfor beder de mig om at komme på sygehuset i sådan et tilfælde? Det er måske svaret igen på, hvad en færing er i forhold til andre mennesker. Hvor troen, den kristne forkyndelse, står så stærkt, som bliver faktisk en meget central del af en og værs narrativ eller forståelse af sig selv historisk. Hvem er jeg? Hvad er min identitet? Når der er nogen, som dør stille og roligt, og det nærmer sig dertil, hvor døden indtræffer, så bliver jeg meget tit udkaldt, også midt om natten. De vil lige have mig til at holde en andagt for dem. Bare sådan en kort andagt. Måske læse en tekst. Og meget ofte har de også en idé om, hvad for en tekst det skal være. Og det kommer så igen som et narrativ. Hvorfor skal jeg overfor deres familie læse den bestemte tekst? Den har sin historie i familien. Så det kristne budskab, uanset om det er alle eller det ikke er alle, der tror på det, så står det meget centralt i befolkningen. Og jeg tror, at uanset om vi siger, at vi er kristne, eller om vi er troende mennesker, så har vi en kristen kultur bag os alle sammen. Det kan ikke lade sig gøre noget andet, når man er opfostret på Færøerne. Der er spørgsmål om, hvordan man fortolker det. Der er en bibelsk tekst fra prædikeren. Det var, er det samme som det, der kommer. Det, der skete, er det samme som det, der vil ske. Der er intet nyt under solen. Hvis nogen siger, se her noget nyt, så har det, vi har for øje, allerede været for længst. Det er prædikeren, og det er gamle tekster, og det er måske sagt langt før det er nedskrevet, men det er så sandt som sandt. Vi genoplever, og når vi skal opleve noget nyt, så er det allerbedst, hvis det er i tråd med genoplevelsen, altså narrativet igen. Det er måske blandt nogle af de gamle ældste tekster. Job er så langt ældre, fra måske 1700-1900 før Krist. Og alligevel er det noget af det mest centrale og filosofiske skrift, vi har. Fordi det er universelt, og det er en prøve, som man kan sige, at Job bliver sat på, og han består i troen. Men der er dyb filosofi i teksten, og det er også en tekst, som jeg har prøvet at læse i fængslet, når der har været nogen, der gider lytte til, om jeg så må sige, at der er nogen af til, som er meget interesseret religiøst. Så er det det, de vil have et eller andet svar på sig selv. Hvem er jeg som menneske? Jamen det kan man også finde i de gamle tekster i Bibelen. Fordi det er altså ikke noget nyt. Det er spørgsmålet om, hvor er jeg, hvem er jeg i det, som er nutiden. Til sidst, jeg læste noget om pastoral care i Københavns Universitet for nogle år siden. Og der var en professor fra Stellenbosch i Sydafrika, Daniel Louw, har skrevet mange bøger og underviste også i Cura Vitae, Illness and the Healing of the Life in Pastoral Care and Counseling. Han fortalte om det at besøge på et sygehus, og om det at være patient på sygehuset. Hans kone var indlagt og var meget syg. Og lægen kom og spurgte til hendes sygdom. Hun forklarede, hvad hun var bedt om, og de snakkede sammen, det sygehuspersonale, og sygeplejersken spurgte om det, som var at spørge om.
Og så kom fysioterapeuten og spurgte om det, som var interessant for ham. Og så kom alle de forskellige mennesker. Og da det var gået, så var han meget, meget træt. Og hun følte sig ikke hjemme i det, som skete omkring hende, men hun skulle svare på det spørgsmål. Men så kom præsten forbi. Det var altså Daniel Lus selv, som fortæller og kendte den her præst. Så kom præsten forbi, og han spurgte et enkelt spørgsmål. Hvordan har du det? Og så reagerede konen og fortalte om, at hun var så trist, fordi hun vidste ikke, hvordan hunden havde det hjemme. Og man havde fået vand. Og planterne i haven. Hvem skulle passe dem, når hun var her? Det var det, som hun tænkte på, og slet ikke på sin egen sygdom. Så mere at spørge ind til, hvem er du? Hvordan har du det som menneske? Der er en sådan forfatter, som også vi har læst noget om her i foråret på Djemarstishje, som udtaler, at det væsentlige spørgsmål, det er, who are you? Where did you come from? Why are you here? Where are you going? Og det er nogle af de mest grundlæggende spørgsmål, vi har at gøre med, hvis vi vil sætte os ned og forstå et menneske. Tak. Ja, tak for det, Sverre. Ja, den opmærksomme lytter vil høre, at Sverre er en af mine tidligere studerende. Vi hopper videre til Neil. Værsgo. Den danske filosof og forfatter Ville Sørensen sagde engang, og jeg tænker, at det er relevant i denne sammenhæng. Forskellen mellem mennesker og dyr, der er mennesket, det hænger ikke sammen med sig selv. Og det har været en problematik, som handler om måske hullet i os, som Ville Sørensen taler til, eller en overbevisning, vi nu har valgt. Det kan være en tro, det kan være en filosofi, det kan være en gudsforhold. Indtil man også finder ud af, jeg i hvert fald har fundet ud af, jamen der er ikke noget svar, der er ikke nogen sandhed, der er milliarder af sandheder. Og det hjælper jo ikke på det hul, man har i sig selv. Især ikke, når hullet, som en dansk digter, Peter Laugesen, skrev, når det sorte hul synger. Det er måske det, i virkeligheden litteraturen kommer fra. Jeg er et sort hul, der synger. Det var også en kærlig hilsen også til Sverige, som spurgte, hvad er et jeg? Og hvem er jeg? I Marcel Prousts roman er der et jeg, der ikke har et navn. Han får aldrig rigtigt et navn. Hovedpersonen er et jeg, som er en livsamatør. Jeg skal nok lade være med at fortælle om hele romanen, fordi det er en af verdenslitteraturens længste. Tænk at være på verdenslitteraturens spor, og det længste spor, uden at få et navn på hovedpersonen. Det fortæller jo os, i enhver forstand, også terapeutisk set, at det er os selv, vi møder. I alle mulige udstrækninger. Og forfatteren har gjort os den enorme opgave og har gjort sit hjemmearbejde, han var syg fra han var 9, at læse, hvad der er, så at sige at læse. Han holdt 7 aviser om dagen. Han læste 1001 nat. Han ville gerne skrive et værk, der talte sammen med 1001 nat. For han vil gerne forsvare barnligheden i sig selv og i alle andre mennesker. Altså at finde tilbage til barnligheden, før man bliver for klog. Før man bliver for troende. Jeg tager nogle linjer her fra Prousts egne ord, så I har en fornemmelse af, hvad det er, vi har med at gøre. For jeg synes faktisk, det er ekstremt relevant i dag. Og I skal ikke se det, som om han taler ned til os, når han nu taler om intellektuel uadel. Altså om bøger, man endnu ikke har læst. Så er der jo sikkert nogen, der vil forlade lokalet. Men nu skal I prøve at høre. Det er fra 1906, før han går i gang med À la recherche du temps perdu, altså på sporet af den tabte tid, som udkom fra 1913 til 1927. Vor følsomheds og vor forstands styrke, den kan vi kun udvikle i os selv, i vort åndelige livs dyb. Men det er i denne kontakt med de andre ånder, som læsningen er,
at afretningen af åndens opførsel foregår. Litteraterne er og bliver, når alt kommer til alt, ligesom rangspersoner, intelligente. Og at være uvidende om en bestemt bog, en bestemt detalje i litteraturvidenskaben, vil selv hos et geni vedblivende være et tegn på intellektuel uadel. Det er altid godt med lidt pause. Når man så har læst det, så spørger man jo vilkårligt sig selv, hvad har jeg endnu ikke læst? Hvad ved jeg endnu ikke om mit liv? Det lyder jo som om forfatteren her siger, at den, der læser, får et liv. Det er nærmest lige omvendt. Fordi når man læser prostroman, og læser stor litteratur og litteratur i det hele taget, fra Heinesen over Einar Már Guðmundsson til Jens Christian Grøndahl, eller hvilken forfatter man nu har med at gøre, så indledes der en samtale med det hul, vi har i os selv, eller med den overbevisning, vi nu er nået frem til. Og det er noget af det, som jeg håber også, at jeg kan lægge op til sådan en slags diskussion, hvad det egentlig har at gøre med, om vi tør stå ved vores uvidenhed. For det er i virkeligheden det, jeg synes, at Proust siger til os. Har du ikke læst noget, så er du godt på vej til at begynde at stave til ordet jeg. Det interessante er jo, når vi spørger os selv, og det vil jeg gerne sådan afsluttende sige noget om, det som man kan kalde litteraturens terapeutiske potentiale. Fordi det er enormt i Prousts værk, i og med, at han kan skrive med så mange stemmer og bruger så mange lag og gå i dialog med alt, hvad han har læst og giver os det. Der er fiktive forfattere, faktiske forfattere, der er fiktive komponister, faktiske komponister, der er fiktive malere, der er faktiske malere. Det er roman og essay på én gang. Og det vil sige, at vi har at gøre med en bastardbog. Og den bastardbog, den udfordrer mig som læser til stadighed, uanset hvor meget jeg har skrevet om den, til at spørge til alting. Til Gud, til forståelse, til mening, til åndsliv. Og det, der er Prousts egentlige budskab, det er egentlig det, som er litteraturens erfaring, eller den erfaring, den giver videre, og dens mirakel, nemlig dette, at den giver os mulighed for at være sammen med ord, der kan skabe verdener ud af intet. Den kan, så at sige, gøres, Bergur var inde på, ensomheden, ensomhedsrummet, som noget fuldstændig afgørende, at ensomheden faktisk pludselig bliver en samtale. Så bliver det en somhed. Så bliver det en somhed. En, der havde et navn. Altså kan I er med på joken her, som jo faktisk er vilkår, når man går baglæns af at blive stadig klogere. Så man skal gå den anden vej af Proust, når han taler om det her med intellektuel uhadel. Og budskabet bliver, som han siger, for hver dag sætter jeg stadig mere pris for, sætter jeg stadig mindre pris for forstanden. Chaque jour, je paye moins de prix de l'intelligence. Hvad er så intelligens? Er det at lytte? Er det at han spoler os jo tilbage næsten til børnehaven? Og jeg vil slutte med, fordi jeg kunne godt komme med en lang liste over de terapeutiske træk, de kræfter, det narrative medicinske potentiale, der ligger og gemmer sig i litteraturen. Men jeg vil egentlig hellere henvise til den forfatter, som jo har modtaget Nobelprisen, nemlig den amerikanske digter Louise Glück, født i 1943. Hun siger helt i tråd med det, Bergur indledte med at sige, at litteraturen etablerer et modstandsrum. Hun skriver nemlig her, hun debuterede i 68, og jeg kan anbefale at læse hende. Jeg har læst mange af hendes digtsamlinger, og det handler om ambulancehjælp til det nødstedte i os. Altså ambulancehjælp til nødstedte forhold, der er gået galt, ting, der er skrevet. Men her helt kort. Writing is a kind of revenge against circumstances, bad luck, loss,
and pain. Eller sagt med Proust, at lidelse er det eneste, der er sundt for kroppen, men det er ånden, der udvikler. Det er ikke ånden. Vi tager det igen. Det er lidelsen, der er det eneste, der er sundt for kroppen, men det er sorgen, der udvikler åndens kræfter. Tak. Ja, tak for det, Niel. Og så går vi videre til Gorm Larsen. Ja, jeg vil sådan den anden litterat her, så vil jeg gribe an og se på, hvad en fortælling er. Og overskriften her, det er jo giv mig styrke. Så hvem er det, der taler her? Hvem er det, der vil have styrke? Det er jo en bøn, det er en anråbelse, det er en fortvivlelse, det er en smerternes sted, der tales fra. Og det tyder som om, at det er følelsernes sted. Men jeg er ikke sikker på, at litteraturen det er sted for på den måde at kunne være trøstegiver her og være vejviser. På den her måde i hvert fald. Platon han var ikke særlig meget for digtning og litteratur, fordi det netop talte til følelserne, mente han, til det lave i mennesket, og ikke til forstanden, det var lige inde på. Aristoteles han havde det lidt anderledes. Han mente nok, at der var noget at være at komme efter i digtningen, fordi digtningen for ham set, det var, at det talte til det almene i os. Digtningen, det var noget etisk, det handlede ikke bare om det enkelte tilfælde. Vi kan godt være, at vi har historierne, de enkeltstående historier, men historierne, de befinder sig på et mere generelt niveau, som vi kan bruge, netop fordi, at det ikke bare handler om den enkelte karakter. Han peger på 2 karaktertræk, som er ypperlige for de gode fortællinger. Et skæbneomslag, PPT taler han om, og så en genkendelse, en anagoresis. Altså på den ene side, at der sker et skæbneomslag, der sker et skift, der er en krise, der er et omslag, eller der er en forventning om, at der sker et brud på den velkendte orden, vi har vant på til at have. Og så på den anden side, altså den her genkendelse, at vi gennem fortællingen bevæger os fra et sted fra uvidenhed eller usikkerhed eller formodninger til at komme over til viden og vished. Altså for eksempel, som det selvfølgelig er hos Aristoteles, når han bruger klassiske eksempler, så er det Ødipus, at hele Ødipus skæbnesomslag, jamen det er, at trods af alle forsøg på det modsatte, så kommer han jo altså til at slå sin far ihjel og ægte sin mor. Det er selve skæbneomslaget for Ødipus. Men anagoresisen, altså indsigtens sted, det sker jo, når han så først erkender, det er mig, der har slået min far ihjel. Det er mig, der rent faktisk har giftet sig med min mor, og tager konsekvensen deraf. Så det er ikke kun begivenhederne i sig selv, men det er også det, at man tager begivenhederne til sig. Så det er de 2 træk, som Aristoteles hæfter sig ved i fortællingen, og hvad er fortællingens kraft. Og på samme måde ligger det med læsningen, at vi bliver selvfølgelig draget ind, læse eller lytte, vi bliver draget ind af fortællingens PPT, dens dramatik og hele det handlingsmæssige plot. Men det er jo selvfølgelig først, når vi får fortællingen på afstand, og at vi kommer ud af bare den her inddragelse i fiktionens univers, at vi kan bevæge os hen til et andet sted, hvor vi kan begynde at se på, hvad er det rent faktisk, det hele handler om. Så fortællingerne, ikke, det er med til at give tingene en form, det er med til at skabe en helhed, det er med til at også på den måde at skabe en virkelighed. Så altså fiktioner, det udforsker det menneskelige tilstand via fantasiens former. De er med til at på den måde, kan vi sige, at undersøge og udforske den menneskelige eksistens, dens problemer. Men de giver ikke svar. Det er ikke svar på problemerne. De ligger ikke op til at komme med at sige, okay, nu har vi løst problemet her. Tværtimod, så ligger det jo op til, at vi så fortolker, og vi diskuterer fortolkninger. Så fortællinger, de er et åbent rum, og derfor er de
kan vi sige, at de kanoniserede fortællinger, eller de kanoniserede fortolkninger nogle gange kan være med til at ødelægge litteratur. Sådan som at nogen de oplever, at psykoanalysen de har ødelagt kong Ødipus med deres Ødipus-kompleks. Men det er jo gerne sådan, at fortællingerne de er stærkere end de her kanoniserede fortolkninger, så litteraturen skal nok klare sig. Så heldigvis overlever de jo gerne. Så altså, jeg tror ikke, at litteraturen er på den måde ikke et sted for trøst og for vejledning, men det er en måde at komme på afstand af sig selv og komme ind i et refleksionens sted, hvor man så kan spejle sig. Og det er måske noget af det, som den narrative medicin kan udvikle sig på, fordi den narrative medicin den har meget fokus på hele det empatiske, og det er jo alt muligt sympatisk, at den narrative medicin vil lægge op til et sted, hvor man kan finde empati. Men den er også et rum for, altså litteraturen er et rum for, på den måde også at mere et refleksionssted. Og det er det, jeg mener i hvert fald, at det vi kan lære fra Aristoteles, hans pegen på fortællingen, hvad fortællingen kan, at det er et fortolkningssted, som vi hele tiden kan sætte i diskussion og tage op igen, fortolke igen til en varig fortolkning, og at fortællingen netop har det i sig, at den ikke bare er et quick fix, som kan læses på en måde, men at den har et hav af forskellige mulighedsrum i sig, og på den måde plads til os alle sammen. Så om det giver trøst og lindring, det er jo så en anden historie. Ja, mange tak. Der er mange historier, og jeg får lyst til at kommentere dem alle sammen i stor stil, men vi hopper videre til Theodor. Theodor, Joshua. Værsgo. Jo tak, og tak for invitationen til dette panel i dag under titlen Giv mig styrke. Dette tema, eller denne forskning, har jeg forstået, er forholdsvis ny, men alligevel er emnet dog ældgammelt, for selvom jeg ikke kan bevise det, så vil jeg dog mene, at mennesket til alle tider har fundet styrke og inspiration gennem prosa og poesi. For hvad er inspiration, og hvad er poesi, kan man også spørge. Inspiration bliver på færøsk oversat til udblåstur, eller indblæsning, og det er jo også det, som ordet betyder, inspiration. Og ifølge gammel kristen tankegang, så skal ånden også give styrke. Jeg plejer at sige til mine konfirmander, at nu om dagen er der kun et slags folkefærd, der ved, hvad ånd er, og det er fodboldspillere, fordi de plejer at sige, at det gik ikke så godt i dag. Vi havde ikke så god ånd på holdet. Derfor vandt vi kampen. Men det samme er måske gældende for poesien. Poesien, den hæver sig over det fysiske og det dagligdags prægede, men den sætter alligevel tilværelsen i et særligt perspektiv. I Bibelen, der hører vi ikke så sjældent om historien eller historierne. Og første Mosebog taler om skabelseshistorien. Det gamle testamente taler for eksempel om historien om David, og det nye testamente taler om historien om Jesus Kristus. Og det er måske lidt begrænset, hvad vi ved om de første kristne, men måske er fare for, at historien bare skulle ende som en slags forklaringsmodel på det hele, så kan vi måske finde en advarsel imod denne tankegang hos apostlen Peter, hvor han skrev om det i sit brev, i sit andet brev, andet Peters brev 1:16. Og nu vil jeg gerne understrege, at et brev er altid skrevet af en bestemt afsender i en bestemt situation til en bestemt modtager. Og det er måske værd at tænke på, hvorfor Peter skriver sådan. Han skriver, for det var ikke udspekulerede fabler, vi byggede på, da vi forkyndte jer, vor Herre Jesu Kristi magt og hans komme. Men vi havde med egne øjne set Jesu majestæt.
2. Petersbrev 1:16. Måske vil Peter gerne advare imod alle disse historier, som jo de har kendt fra det gamle testamente. Men jeg vil alligevel våge den påstand, at historier kan gøre mennesker godt. Jeg husker fra min praktiktid i Vester Fængsel i København, at jeg den sidste dag, hvor jeg var der en søndag, skulle prædike den sidste søndag i kirkeåret. Da jeg så hvilken tekst jeg skulle prædike over, så blev jeg lidt forskrækket, fordi jeg sagde til præsten der i fængslet, at det kunne jeg simpelthen ikke klare, fordi teksten var Matthæus 25, hvor der står, jeg sad i fængsel, og I besøgte mig ikke. Men det sagde præsten så, jeg skulle gøre, og det gik faktisk ret godt. Jeg mener faktisk, at fangerne, eller de indsatte, som det hedder i dag, de var glade for teksten. Jeg har så været sognepræst her på Færøerne i snart 13 år, og i mit præsteliv og i min iagttagelse af færøsk trosliv, kan man ofte se folk bruge Bibelen som en slags inspiration og også vejleder. Og skal man træde ned eller op på børneniveau, så kan de bibelske personer også blive en slags helte eller forbilleder. Man kan måske komme i hu en gammel søndagsskolesang, hvor man synger om børnene, der vil være som, eller drengene vil være som Daniel i løvekuglen, og pigerne vil gerne være som Ruth. Og dermed kan man måske se en slags identifikation i de bibelske personer. Nu nævnte Bergo Halstad Michenes' maleri, Jesus på vandet, og der findes også andre altertavler, hvor man kan se Jesus på vandet. Jeg har lyst til at nævne altertavlen i kirken ved Djekv, Joar Tishja, hvor kunstmaleren fra Eje, Nils Kruse, har malet Jesus på vandet, og Genesarets sø er så skiftet ud med det færøske farvand Djupene, med Kalsø i baggrunden, og apostlen Peter er den lokale mand fra Djekv, Thomas Igare, som levede dengang, og som alle folk dengang ved Djekv vidste, hvem var. Det vil sige, at historien ved Genesarets sø er flyttet til bygden Djekv. Jeg kan også nævne, at der er flere, nu skal jeg ikke bryde min tavshedspligt, men der er flere færøske kunstnere, både skuespillere og forfattere og også malere, der har ringet til mig gennem årene og spurgt om forskellige kirkehistoriske facts og også bibelske facts. Altså, hvordan var det i kirken dengang, og gjorde man det og det, og sådan. Og det gør måske, at interessen for kirken og kristendommen er rimelig stor, også blandt de færøske kunstnere. Jeg kan også nævne, nu nævnte Bergo Jonas Nielsen, den færøske forfatter, og jeg kan huske et citat, som han engang kom med, hvor han sagde, hvor ville vi se Jesus, hvis han kom til Tórshavn i dag? Og så svarede han selv, han spurgte nemlig retorisk, vi ville finde Jesus i det, som vi kalder kulturcentret. Og til dem, som ikke ved, hvad det er, så er det sted i Tórshavn, hvor der var mange, ofte mænd, der mødtes og drak øl. Vi kan også finde eksempler fra verdenslitteraturen, og der kender vi jo også Nobelprisvinderen Selma Lagerlöfs Kristuslegender. Hun digter videre på forskellige bibelhistorier og finder også i sine legender forklaringer på forskellige universelle gåder, for eksempel hvorfor ser fuglen ud, som det gør, osv. osv. At fortællinger, at litteratur også kan lindre, kan man måske også se i Søren Kierkegaards store forfatterskab. Han skrev også flere breve til sin svigerinde, sin brors kone, som lå i sengen i 24 år. Hun var syg. Kierkegaard skriver blandt andet i et af brevene, men hvad er så det at tro? Så svarer han selv,
At tro er bestandigt at vente det glade, det lykkelige og det gode, skrev han i december 1847. Han skriver altså, at troen er et håb, og at det gode vil sejre. Og så giver han sin svigerinde det råd, at hun i sin sygeseng skal finde adspredelser eller en mening med sin dagligdag. Det er også i disse breve, at han skriver, at det at gå en tur kan løse alle problemer. Måske han har glemt, at han skriver det til sin svigerinde, som altså lå i sengen i 24 år. I 2003 blev Sveriges udenrigsminister Anna Lindh brutalt knivdræbt i det store magasin i Stockholm. Hun efterlod sig sin mand og 2 sønner. Og det tog selvfølgelig Anna Lindhs mand, Bo Holmberg, meget hårdt at miste sin kone på en så brutal måde. Og han døde selv i 2010. Men han sagde efter sin kones død, at han opholdt sig meget alene, men han brugte meget skøn litteratur som lindring i sin store sorg. Og skal man tale om sorg, så er hjertesorg selvfølgelig også en stor sorg, en slags sorg. Og jeg har også talt med mennesker, der har for eksempel læst den færøske eller den danske roman Barbara som et virkemiddel, hvad skal man sige, for eller imod denne hjertesorg. Og vi skal bare tænke på alle de flere tusind, mange vil måske sige banale popsange, der er skrevet gennem årene, som handler om sorg og hjertesorg, som måske er en måde at bearbejde den sorg på. Men når man skal tale om sorg, lindring, så er der jo flere, der har nævnt Jobs bog her i dag. Den er altid aktuel, og den handler jo om den rige, velhavende mand, som mistede både børn og ejendom, fordi Herren tillod Guds sønnerne, deriblandt Satan, at trække Job igennem al verdens prøvelser. Job blev testet, men hans svar var: nøgen kom jeg ud af moders liv, nøgen vender jeg tilbage, Herren gav, Herren tog, Herrens navn være lovet. Jobs bog kan måske ikke forstås med vores forstand, men jeg tror nok, at identifikation er mulig alligevel. Og Jobs bog er siden han brugt i mange slags kunstværker. Vi kan for eksempel nævne film, for eksempel den danske film Adams æbler fra 2005. Og det er også påfaldende, at de fleste store nye danske film de seneste 20 år, der er der næsten altid en præst, der har en større eller mindre rolle. Men det er selvfølgelig altid en fare for at give folk et falsk håb, når man skal tale om historier og historiens pointer. Derfor er Job måske også en god bog at anbefale, fordi det er nok få mennesker, der bliver så hårdt ramt, som Job blev. Men historier skaber identifikation, og identifikation skaber genklang med tilværelsen. Og det vil sige, at det er også en måde at sige til folk, at du er ikke alene. Horisonten udvides, og litteraturen er derfor med til at vise, at vi er ikke de første, og vi er heller ikke de sidste mennesker, der måske bliver ramt af en ulykke. Og i poesien rummes så meget andet end det dagligsproget fylder. Poesien skaber ligesom et nyt univers, og her kan for eksempel også salmer være relevante. Og heldigvis findes der salmedigtere, der også formår at sætte nutiden ind i poetiske virkemidler. De gamle færinger sang salmer, inden de tog ud af fiske, eller begyndte sin farlige jagt i bjergene. Og i dag er vores urbane virkelighed en anden. Men heldigvis findes der digter, der formår at flytte os over i en urban poesi. Vi har dog stadigvæk mange bibelske udtryk i vores sprog. Vi kan også kalde sproget vores folkelige litteratur.
Vi plejer at snakke om, at vi kan gå en ørkenvandring. Vi skal klare at komme igennem et nåleøje. Vi taler om synd, ofte i dag, når vi har spist for meget, eller vi har røget for meget. Vi taler stadigvæk om en uværspost. Vi taler om Jobs tålmodighed. Vi taler om at have talenter. Vi kan også sige, Gud, eller undskyld, men hvis vi bander, så siger vi for satan eller for helvede. Narrativet skaber en virkelighed. Narrativet skaber en sandhed, som også er en trøst. I det trøsten skabes ud fra en fortælling, at der findes noget, som har været forud, og der findes noget, som er større end os. Der findes også noget som er større end faren og sygdommen. Og derfor er for eksempel en bog som Jobs bog, som sagt et meget brugt virkemiddel, når man skal tale om sorg, men også om sorglindring. Tak. Ja, tak for det, Theodor. Indtil videre, så er det Jobs bog, der får flest point her, tror jeg, indtil videre. Vi tager den sidste oplægsholder, det er Anne-Mette Greve Clemmensen. Værsgo. Tak skal du have. Når vi taler om narrativ medicin, så er det helt oplagte spørgsmål, hvad kan en tekst egentlig? Og hvad kan en tekst ikke? Ja, en tekst er jo i hvert fald en med- og modspiller for den, som læser teksten, fordi den kan sætte menneskets eksistens i perspektiv. Og her er bibeltekster, som jeg skal sige noget om også, ikke i udgangspunktet anderledes end alle mulige andre tekster. Men sandheden om et menneske, den kan ikke så let forklares. Det er som om, at den gør krav på at blive fortalt. Og det ser vi jo både i litteraturen generelt, men også i bibelsk litteratur, som jo omfavner mange, mange genrer. Men der er en grundlæggende religiøs præmis, som er anderledes ved for eksempel evangelierne, end hvis vi har med skønlitterære romaner eller eventyr at gøre. Og det er, at et evangelium betyder et glædeligt budskab. Og det er skrevet med det formål, at læseren skal tage det for gode varer. Altså med det formål at skabe tro og tage indholdet til sig. Og det grundlæggende postulat, det er, at du er et elsket menneske. Du er tilgivet, selvom du er uperfekt. Og du har del i Guds liv. Og traditionshistorisk så er teksterne blevet en del af den kirkelige tradition med nogle ritualer, som så aktualiserer det budskab, at du er elsket, og du er tilgivet, og du er en del af livet i Gud. Og det er udgangspunktet for det, som vi kalder sjælesorg, eller den sjælesørgeriske samtale. Når vi siger sjælesorg, så kan det godt lyde som om, at det har noget at gøre med noget, som er meget sørgeligt. Det behøver det ikke nødvendigvis være. Det kommer af det tyske Sorgen, altså at have omsorg for sjælen. En præst behandler ikke patienter, men en præst taler med mennesker. Og samtalen har ikke noget mål i sig selv, udover at man mødes som medmennesker i øjenhøjde. Mennesker, som lever under det fælles vilkår, at vi bliver født, og vi dør, og så er der en hel masse der ind imellem, og måske også efter, hvem ved. Så det er altså en samtale mellem to parter, måske tre parter, hvis man tæller ånden med. Og man kan ikke ligesom ved en behandling snakke om det er en vellykket samtale, altså om der kommer et bestemt resultat ud af det, men samtalen er målet i sig selv. Det vil sige, at der er en, der er blevet set og hørt som et helt menneske. Når vi har med sjælesorgssamtaler at gøre, så er det lidt forskelligt, hvordan vi gør. Men jeg har det i hvert fald ikke sådan, at det går ud på, at man skal trække et magisk mannakorn, som løser ens problemer.
Og det er heller ikke en sutteklud, når stanken fra syndens fodsved bliver for stram. Men man har en samtale, som har klangbund i et bibelsk tekstunivers, som siger, at du er elsket, og du er tilgivet, og du har del i Gud. I evangelierne har vi en hel masse forvandlingshistorier, som sætter det i perspektiv. Og det handler om livsvilkår og eksistentielle temaer som skyldfølelse, magtesløshed og sorg. Jeg kan for eksempel nævne historien, som I sikkert kender, om den lamme, der ligger ved Betesdas dam, sammen med en hel masse andre syge mennesker. Og der har han ligget i 38 år, og hver gang der kommer en engel, som skaber røre i vandet, så pisker de ned for at komme først i, og den, der kommer først, bliver rask. Nu er det bare det, at han kan ikke gå selv. Så han har ikke nogen forhåbning om, at det nogensinde kommer til at ske for ham. Så kommer Jesus en dag, og så har de sådan lidt en goddag med en økseskaft samtale, hvor manden bliver spurgt om, hvad er det egentlig, du vil have, at jeg skal gøre for dig? Og så svarer han, jamen jeg har ikke noget menneske. Så det der er svaret på hans pine ville kunne løses, hvis han havde et menneske, som var hos ham lige nøjagtigt der. Og det sætter meget godt perspektiv på, hvad magtesløshed er for os. Fordi vi møder alle sammen magtesløshed på den ene eller den anden måde i vores tilværelse. Og det kan måske især være svært i dag, hvor vi er vant til, at vi skal håndtere alting. Hvordan håndterer du din sorg? Hvordan håndterer du, at din mand er død, eller at du har fået et handicappet barn, eller hvad det end måtte være, eller at kæresten har forladt dig? Hvordan håndterer du det? Men der er nogle ting, som vi måske ikke skal håndtere. De er der bare, og vi skal lade dem være. Og det gør måske ikke noget, at vi indimellem bare giver op. Det er okay at give op, men det er godt at give op sammen med et andet menneske, som kan holde situationen og rummet og håbet for en. I dag der har vi, hvad man kalder sådan lidt smart sundhedsapostle, som siger, at hvis du spiser sundt og motionerer, hvilket vi jo skal, det er slet ikke det, så har du jo mindre sandsynlighed for at få en sygdom. Og så sker der det, at man måske alligevel får en sygdom, selvom man har spist sine 600 gram grøntsager hver dag. Hvordan kunne det gå til? Det må da være en fejl. Det giver ikke mening. Nej, det giver ikke mening, og tak for det. Tak for, at det er uretfærdigt. For hvis det var retfærdigt, så var det meget, meget værre. For så havde vi fortjent det. Og det sætter spørgsmålstegnet ved, er vi skyld i vores sygdomme? Og i så fald, så må vi sige, at hvis vi finder svaret der, hvor sundhedsapostlene prædiker, ja, men så er problemet jo, at der er jo ikke nogen syndsforladelse. Du gjorde ikke det, du skulle, og nu ligger du, som du har ret. Sjælesorgssamtalen, den har ikke noget formål i sig selv, udover det, at man følges ad. Den er ikke resultat- eller behandlingsorienteret. Og præsten har ikke nogen forhåbning om at kunne fikse den andens problemer. Men vi prøver at rumme og møde den anden med accept og medfølelse. Og man kan sige, hvis man skulle tale om det at have et formål med samtale, så skulle det være det, at den anden kunne gå derfra med mod til at leve det liv, som venter ud på den anden side af det rum, man har været i sammen. Jeg hiver ikke hele tiden bibelske tekster ind, når jeg har en samtale. De er nærmere en klangbund for det, der sker. Men man kan godt inddrage tekster. Og det skulle så være, fordi at man vil prøve at sætte et perspektiv på, at man løfter det, som er det personlige og private, ud til noget mere alment, for så igen at zoome ind på den enkelte. Bibeltekster, de handler sådan meget groft sagt om verdener, der braser sammen, og om verdener, der opstår igen på en anden måde. Vi har meget let ved at forholde os til verdener, som braser sammen. Det kan vi opleve alle mulige steder og i forskellige størrelsesforhold. Men det er som om, at vi har brug for, at der er et andet menneske. At man har et menneske, når det er, at man har svært ved at se, hvordan tingene skal kunne begynde forfra.
Det hedder, at man har et håb. Det er ikke altid, at vi selv har et håb. Det kan være et konkret håb, eller et meget udefineret håb. Men altså et håb om, at der er noget andet. Og et håb er jo i virkeligheden, at man tager glæden på forskud. At man er opfyldt af en glæde, som endnu ikke er der. Men man tillader sig at have glæden som noget iboende. Og det modsatte, det vil jo så være, at man tager sorgerne på forskud. Det kan jo også sagtens lade sig gøre. Nu kommer jeg til at tænke på en historie om en lam, der gerne vil hen til Jesus, fordi han håber, at Jesus skal gøre noget for ham. Jesus er inde i et hus, hvor der er rigtig mange mennesker, og derfor kan den lam ikke komme frem. I stedet så er der 4 mænd, som vælger at save et hul i loftet. Jeg ved ikke, om det er den mest nemme løsning, men så firer de altså den lamme ned på en borg, så vedkommende kan komme til Jesus. Og det er jo en historie om et menneske, som ikke selv kan. Han kan ikke selv bære det håb, som han har brug for, men der er nogen andre, der bærer håbet i stedet for ham. Der er nogen, der tror på hans vegne. Det er ikke en personlig tro, men en stedfortrædende tro. Når vi sørger, så kan man sige, at det er noget individuelt, for det er noget, der sker for mig her og nu. Det er her og nu, at min kæreste er skredet, eller min mor er død, eller mit barn er så sygt, at det ikke vil kunne klare sig selv, eller hvad det måtte være. Men selvom det er noget individuelt, så vil man i teologien sige, at sorgen er et fælles vilkår, og derfor så skal det løses, eller det skal bæres relationelt. For kærligheden, som vi føler, det er ikke bare en følelse, det er mere end en følelse, det er også en relation til andre. Og litteratur på alle mulige måder handler jo netop om relationer, hvem vi er i forhold til vores omverden. Og i sjælesorgen, der arbejder vi med, at der er nogle problemer, som vi kan løse, men der er også nogle problemer, som ikke er problemer, men som er byrder, som vi skal bære. Og det kan vi bære sammen, og vi kan måske bære det med Gud, hvis man tror på sådan en. Så både kærligheden og sorgen handler om relation. Og det er det, som jeg tror, at sjælesorgen kan bidrage med. Mange tak for det. Når jeg havde fingeren op der, fordi jeg ikke haft noget mission i at afkorte jeres bidrag. Det var mere, fordi jeg hilste lidt på Niel. Jeg tror, Niel, du får en kommentar om et lille øjeblik. Så jeg har ikke superviseret så tyrannically, som jeg lovede i starten. Det har været, jeg får lov til at holde jeres spændende oplæg, og tusind tak for det. Og der er rigtig mange ting, som man kan diskutere her. Det sidste, som jeg får at gribe fat i, det sidste, som Annemette sagde med relationer. Nogen kalder litteratur for en relationscoach. Ikke lige det ord, som jeg bedst kan lide, men det er i hvert fald moderne, kan man sige. At sige det. Der har været mange overlappninger hos jer. Der er blevet talt om identifikation og empati og kærlighed og tro og håb. Det er eksistentialer, kan man sige. Og så er der selvfølgelig varierende tilgang til, i hvor høj grad man synes, at litterære tekster og kunst kan trøste. Og det handler også i høj grad om, hvad skal man sige, teksternes forskellighed. Og så har der været forskellige historier, der er altså dels skønlitteratur, og så bibelske tekster, som kan være filosofiske, og i hvert fald er i høj grad litteratur, og god litteratur i mange tilfælde. Job er blevet nævnt af flere. Så vi er personalhistorier og skønlitteratur, og så er det altså perspektivet med altså, narrativ medicin, altså der kan man tale om sådan nogle narrative, eller nogle æstetiske processer, narrative processer, og så det mere terapeutiske processer. Det er den kobling, ikke sandt? Altså at tekster, og kan vi blive ikke lykkeligere, men kan vi få det lidt bedre af at læse nogle tekster. Hvilke tekster der så end måtte være tale om, og man også ser film, skuespil og så videre, og andre kunstarter. Og det er ligesom det, som er refleksionsstedet her i dag.
Og jeg kan lige knytte en bemærkning andet. Altså, det er klart, at der er forskellige tekster, og der er forskellige meninger og det er klart, at giver mig styrke, som går om på, hvem er det, der siger det der. Og der er stærke følelser involveret. Jeg er enig i begge dele, helt klart. Så det er klart altså, mere sådan bastant. Og man kan sige overdrivelse frem og forståelse. Og jeg kan heller ikke det. Altså rent kunstnerisk er det selvfølgelig et problem at levere et meget entydigt budskab, og det gør store kunstnere. Det er derfor heller ikke. Det er altså flertydighed, ikke sandt, som præger kunstneriske værker. Ja. Sådan helt kort sagt. Og hvad mere kan jeg sige? Men i hvert fald så kan man sige, at kunst skal være gå til mange ting, eller for mange ting, ikke nødvendigvis til trøst, og der tror jeg, Gorm var måske det mest, der meldte klart ud med henblik på, at litteratur ikke altid har den der direkte tilgang til eller umiddelbart kan give trøst. Og det er klart, at det er selvfølgelig altid altså en stor, lang historie, alt efter hvor man er, og hvilken rolle man indtager, er man præst, er man litterat, og hvordan læser man, hvem er man som læser, osv. Så det er klart, og hvilke tekster er der taler om, eller hvilket kunstværk, osv. Men jeg vedkommer, fordi i mange tilfælde, man måske ikke i direkte forstand søge trøst, og der er så mange andre elementer, som man kan have så mange andre ender i at læse. Man kan forsøge at blive klogere, og det er også det, som jeg nævnte i indledningen, altså at meningsperspektivet er selvfølgelig kun et perspektiv, som man kan søge, og ikke banale meninger, kan man sige. Men der er der også ligesom noget kraft at hente, kan man sige. Der er mange, der taler om fortællingens kraft, om det så er, man hører om sin bedstemor, der fortæller, eller om det er Proust, og så videre. Men der er en fortællekraft, ligesom, som kan forplante sig til lytteren, til læseren. Har du en kommentar, måske sådan lidt uddybende kommentar, Gorm? Nu tror jeg, vi skal starte med det første, du stillede ind til. Altså, det afhænger selvfølgelig af, hvad man tænker på, hvad trøst er. Ikke? Det, jeg egentlig lagde op til, det er, at den måde, som man kan bruge litteratur i den her sammenhæng, jamen det er mere at komme hen til et refleksionssted, altså på afstand. Og det kan jo være meget, altså i en sorgfuld situation, er det jo egentlig, kan være rigtig positivt at komme derhen. Altså frem for det at blive i ens følelsesvold. Det var egentlig det, jeg ville prøve på at skitsere. Og jeg kan illustrere det med, jeg kom til at tænke på H.C. Andersens lille tekst om hjertesorg, den hedder den rent faktisk, som er en meget kort fortælling, der først handler om en graverske, der kommer ind for at ønske på herregården for at bede om støtte til sit graveri, fordi hun simpelthen mangler penge. Og bagefter så har vi en lille historie om, at graverens enkens hund dør og skal begraves i en lille gård, og der kan den fattigste pige ikke komme ind til det her den begravelse, som børnene holder, fordi hun ikke har en knap. Og så slutter fortælleren af på at sige, jamen den der giver Graversen, eller tegner aktier i Graversen, har ikke forstået noget. Altså forstået lidt på den måde, at den der bare går ind med den her direkte, i det her tilfælde, så tænker vi, hvorfor skal vi ikke hjælpe hende? Og det er jo egentlig ikke det, han siger, men han tænker bare på, jamen den der bare tager den enkelte handling, den enkelte stående begivenhed, har jo ikke forstået noget af det, som Andersen her taler egentlig om, altså den sociale elendighed, der er. Ikke? Altså vi kan godt gå hen og hjælpe den enkelte, ikke? Vi kan godt gå ind og trøste den enkelte, ikke? Men vi skal op på et mere generelt perspektiv. Ikke? Og det er det, litteratur jo gerne kan, det er, at den stiller de her generelle spørgsmål, så kan vi jo i kraft af det netop spejle os selv, og det kan jo godt give os styrke. Det er slet ikke det, jeg prøver på at abonnere mod. Men det er jo mere den der med, at vi har brug for også at komme et andet sted hen. Ikke? Ligesom det, når du taler om, at man skal have en til at lytte sig til sig. Ikke? Det er jo også for at komme ud af sig selv.
kan man, vil jeg sige, ikke? Fordi vi har brug for at komme et andet sted hen, end at blive i sorgens univers hele tiden, eller smertens. Ikke? Og det kan fortællingerne. Ja, netop. Altså trøst, man kan selvfølgelig... Ja, altså jeg vil sige, kom ud af den verden, hvor man netop kan se sig selv udefra. Ja, netop. Ligesom man kan få med i en dialogpartner, ikke? Ja, det er klart. Hvor man er nødt til at forholde sig til en andens perspektiv på en. Ja, netop, ja. Og trøst, som du siger, det kan være, der kan være mange elementer i hvad er trøst, og det er klart. Men ja, hvis I har kommentarer, jeg har et enkelt spørgsmål måske mere, men jeg vil sige, hvis I må endelig bare række fingrene op og sådan noget, men jeg tænker bare lige på en overordnet ting, det er ligesom den her kobling mellem altså, de æstetiske processer, som det så fint hedder, og så de terapeutiske processer. Altså det kan også være de processer, der er i en god historie, skråstreg det æstetiske, som er, den skønne litteratur, altså sådan meget, meget stor litteratur, som Proust for eksempel. Men kan du sige noget mere om det, Neil? Altså om den her kobling mellem de terapeutiske processer, og så de æstetiske narrative processer? Det tror jeg godt, jeg kan sætte et par ord på i hvert fald, også som en replik til dialogønsket, eller dette, at møde den anden, søge den anden. Det er i hvert fald ikke noget, Proust når frem til, er det afgørende. Han siger, altså ordret, det er ikke til menneskene, vi skal knytte os. Det er til tilstandene. Og så kommer vi på hårdt arbejde. Fordi hvad er tilstanden? Det er jo noget, vi går ind og ud af som rum, hvis vi forestiller os, at vi selv er et rum, vi selv er et hus. Om kærlighed, siger han for eksempel. Nu er han jo, kan man også sige, modernist, en der er ikke et hjem for Gud i hans roman. Ikke desto mindre er hele hans roman spækket med referencer til Bibelen. Han bruger den uophørligt. Som et spejl, som et modstandspotentiale, noget at diskutere med. Især fordi han ikke har opfattelsen af, at man er identisk med det, man ser. Man møder ikke den anden ved bare at være sammen med den anden. Den anden skygger for en selv, kan måske midlertidigt overfladisk trøste, men ikke egentlig gøre, at man møder sig selv. Det kan man kun selv. Ved at gå ind i det, som jeg tror er også er afgørende at slå fast, ind i det fremmede, at læse er at blive fremmed, at møde en anden, møde de andre, møde det mærkelige, det grusomme, det forfærdelige, og så pludselig mærke, at der er faktisk noget, man i hele sit liv aldrig har været i kontakt med. Så det, man læser, i virkeligheden åbner for en, man aldrig har været, en, man kan blive, hvis man, og det er sådan Proust ser det, forholder sig skabende til det, uanset hvordan man forholder sig skabende. At man ikke lader sig overtage af noget som helst, og heller ikke hans roman. Det er ret væsentligt i det. Og det, som jeg vil sige også som replik til kærlighed, der siger han, og den kan vi jo alle sammen tænke over, publikum, og også måske replicere på. Han siger ikke, at kærlighed er dig og mig, eller som K.E. Løgstrup ville sige, at kærligheden er skænket mellem den danske filosof, mellem en mand og en kvinde, men i virkeligheden er et mellemliggende med de førnævnte tilstande. Definitionen er her. Kærlighed er rummet og tiden gjort følelige for hjertet. Kærlighed er rummet og tiden gjort følelige for hjertet. Der er ikke rigtig nogen Gud her. Der er ikke rigtig nogen til at hjælpe en. Man er så at sige kastet ud i den multiplicitet, det virvlende, mangestemmige rum, det polyfone rum, som man selv rummer inde i sig selv. Som jo både Jobs kan bringe ind i kontakt med, Bibelen kan bringe ind i kontakt med, men der er ikke noget, der går op, og det er det, som jeg synes er fascinerende ved at læse Proust. Fordi han siger, måske skulle du sætte ord på dine indtryk. Begynd der. Ja. Og Proust er en modernistisk forfatter, en af de store eksempler, og det 20. århundrede er jo, altså modernisme var ismernes isme og så videre, og den er gennemsyret af kaos og tab og fragmentering. Fuldstændig, og så videre, og angst og bæven, men er der nogle særlige muligheder i den her litteratur, når man tænker på det her indtog af, altså i gods øjne negativitet, altså ikke på den, fordi det er negativt som en værdidom, men som tema, altså. Jamen det meget enkle er, at han gør en skabende.
Han giver simpelthen ingen lyst til at sætte ord på det, der foregår, uanset hvor kaotisk det er. Altså hele romanen handler om en skriveløst udvikling, rent faktisk. Og det, man oplever undervejs, det er Frankrigs historie, det er adelens forfald, og det er kærlighed, og det er kaos, og det er folk, der bliver gift heteroseksuelle, for i virkeligheden at køre fuld power på homoseksualitet og lesbianisme, fordi Proust ikke har en opfattelse af, at seksualiteten overhovedet har, hvad skal vi sige, en seksualitet. Den er grænseløs. Og på den måde så efterlader han også mennesker i dag, altså han døde, så at sige, med sin roman, men har efterladt os med det dilemma, der hedder, hvem er jeg? Hvad er tro? Hvad har jeg ord for? Når jeg skriver? Når jeg sætter ord på mine tilstande? Eller overgiver jeg mig til en tro? Overgiver jeg mig til en Gud? Fordi i hans verden kan man ikke overgive sig til hverken formen eller noget som helst, fordi vi er permanent fremmede. Men når man skriver, så bliver man så at sige, så er man godt i gang med at redde sig selv, og måske i virkeligheden finde en sekundær trøst. Og så kan man møde de andre. Ja, tak. Anne-Mette? Ja, og til det her med, at kærligheden jo netop er tiden og rummet, der vil Søren Kierkegaard jo sige, jamen det er netop det, som er pointen i kristendommen, at Gud lader sig inkarnere ind i det rum. Altså at Jesus bliver guden i tiden. Og det er det samme på en anden måde, men hvor han ligesom lægger den ekstra vinkel på. Og hvis man skal tale om bibeltekster som narrativ medicin, så tror jeg, det er vigtigt, at man skelner mellem det her med at stikke en tekst som løsning på et problem, men også det her med, at det bliver aktualiseret. Og det er jo der, hvor man måske nærmere kunne tale om en ritualiseret medicin. Altså at teksterne bliver til noget for den enkelte. Og det er jo det, som jo har udviklet sig igennem historien ved, at der er blevet kirker, og man går til gudstjenester, men med det formål kan man sige, at man får mod til at leve det liv, som er på den anden side af gudstjenesten, den nye uge, der kommer. Så med ritualiseret, der mener du en praktisering af teksten? En praktisering, ja. Så det er der, hvor det så også bliver en religion. Ja. Og nu må I have mig undskyld, for jeg skal nå en båd. Men mange tak for din deltagelse. Du fik en sidste kommentar her, indtil videre, selvfølgelig. Men jeg tænker på, at hvis I har nogle kommentarer, så er I velkommen til at kommentere hinandens bidrag. Men mange tak for at med det. Du hæver det til nu. Jeg er sådan lidt i tvivl om, hvad man skal mene. Altså med billedet heroppe bag os, så ser det ud, som om det er noget meget kontekstuelt, vi taler om. At det bibelske univers på en måde skal appliceres på vores egen hverdag. Og min erfaring er da også, at som bygdepræst, at hvis folk skal gide at lytte til mine historier, eller den litteratur, som jeg fremdrager, så skal den tale til dem på en eller anden måde. Og det nemmeste er helt klart, hvis den refererer til en hverdag, som de har mulighed for at genkende. Mens jeg jo også synes, at jeg hører noget helt andet om, at måske at der i stor litteratur er noget universelt, som vi alle sammen kan tage til os, eller at litteraturen bliver stillet op som det helt anderledes, det helt modsatte. At der er en kommentar på det? Lad mig høre, om der er kommentarer. Fordi jeg tænker, at det er måske et godt pædagogisk greb, ligesom at lige at tage billedet, hvor der er koblinger mellem den store universelle kristendomshistorie og så det færøske landskab, som Theodor også var inde på med Cruises maleri i Joar Kirche og så videre. Men det er klart, at der ville kunne laves mange andre koblinger. Theodor? Jeg ved ikke, om det er en direkte kommentar til Jakob, men jeg tænker også, at det er et spørgsmål om for lidt og for meget. Altså, det er jo også et spørgsmål om homiletik, og homiletik er jo prædikenlære, kan man sige, og det er også en diskussion blandt teologer og præster, hvor meget man skal inddrage
litteratur i sine prædikener. Jeg har et eksempel fra Jons Møllehave i en af hans prædikesamlinger, hvor han siger, at det er bedst, eller hvor han begynder sin prædiken med at sige, at dagens tekst kan nok bedst belyses fra et uddrag af den nye roman Vinterbørn af D.R. Mørk. Og så er hele prædikenen den er et uddrag af den nye roman dengang i 70'erne, Vinterbørn. Og så er ligesom dagens prædiken afholdt. Det er måske ikke på alle præster, der vil vælge den løsning, altså ligesom at læse et uddrag af en roman. Men så er der også andre teologer, for eksempel Karl Barth, som siger, at du skal prædike evangeliet og kun evangeliet. Du skal ikke nævne begivenheder fra ugen, der gik, osv. Så det er for lidt og for meget. Ja. Men jeg må lige høre præsterne, før Niel, du kommer på. Hvor meget, altså I kunne forstå på en indledende snak med Jørg lige før, at der er forskellige artikler, som vi har diskuteret om. Mogens Lindhardt har skrevet om, hvordan de danske præster bruger Bibelen, og det gør de i høj grad, i hvert fald i Københavnsområdet, hvor han har opereret, tror jeg. Men Jørg, du nævnte noget om, at der måske er en forskel mellem hvad færøske og danske præster, eller nogen danske præster. Danmark er mange ting selvfølgelig. Men hvor meget bruger færøske præster, og du selv med dine tidligere sognepræstererfaringer, altså litteraturerfaringer, altså det der altså er ud over Bibelen, tænker jeg. Ja, altså du nævnte selv Northrop Frye og den store kode, og også Erik A. Nielsen har jo problematiseret det, at folk i dag simpelthen ikke kender den store kode, at det bibelske univers er dem fremmed. Erik A. giver nogle eksempler på det, men den færøske dagligdag jo stadigvæk er sådan, at Marion, der sidder her, kender alle historierne, og forventer også, at dine læsere gør det. Og præsterne kan forvente det samme, som jeg drog frem her fra 1600-1700-tallet, hvor alle historier var kendte, og så kunne man hænge temaer op på dem. Det tror jeg stadigvæk er gældende, sådan at selve bibelhistorien og Bibelens historier kan bruges til at lade Bibelen fortolke sig selv eller udlægge sig selv også på et mere narrativt plan. Men altså min erfaring er lidt hæmmet, føler jeg selv, af at jeg har så at sige kun været præst ude på landsbygden og prædiket for de folk og har følt, at hvis jeg skulle få folk i tale, så var jeg nødt til at kende deres historier og deres livserfaringer. Ligesom Paul Weihe jo sagde, at for at kunne tale med sine patienter, måtte man også kende dem. Så jeg synes, jeg har bedre erfaring med at fortælle færøske historier, eller noget, som relaterer til noget, folk kender, end at inddrage noget, som viste, hvad jeg havde læst. På vej har du en kommentar måske? Ja, hvad skal jeg sige? Der er så mange bold i luften. Jamen, altså, hvis jeg nu tager det strengt fra et lægeligt synspunkt og forholder mig til narrativ medicin, altså medicin i betydning lægevidenskab, så må jeg altså sige, at og som jeg også sagde i mit indlæg, at jeg ville ønske, at fortællingen, at vi havde mere tid til fortællingen, for at få folk til i konsultationen til at måske give den en mulighed for ved samtalens hjælp og med de billeder, som de kender, de referencer, det kan være lidt bibelcitater, det kan være historier fra lokalsamfundet, til at, ligesom at se dem selv med deres historie, deres sygdomssituation, se dem i den store fortælling. Ja. Det tror jeg for mig er vigtigt i den narrative medicin. Ja. Og der er det så, Rita Sharon skriver, at ved at lære sig at læse, at nærlæse litteratur og kunne skrive reflektiv, altså reflektiv skrivning, det kan hjælpe
lægerne og andre sundhedsprofessionelle til at blive gået til den samtale. Ja, Fordi det nytter ikke noget, at jeg bare sidder som en kemiker, som i en hvid kittel, og taler til min patient, uden at forsøge at få nogle kontaktpunkter, hvor vedkommende kender sig selv igen. Altså, du er nødt til at etablere et samtalerum. Og det er ikke patientens opgave, det er min opgave som læge, at det er en frygtelig fart at finde ud af, hvor er du, i hvilken kulturkasse er du, og så må jeg indstille min radio på din frekvens. Ja, fordi tit så kan det være problemer med, altså det kender man selv, hvis der skulle være et eller andet med ryggen eller et eller andet. Altså, hvor er det egentlig går ondt? Altså jeg siger ikke, at det er et højere fortolkningsspørgsmål, men en amerikansk undersøgelse, og nu er vi inden for medicinverden, der er sikkert mange undersøgelser om det samme, den siger, at før en patient kommer ind i et konsultationsværelse og til lægen, og vedkommende får så i typisk eller i gennemsnit, siger undersøgelsen, 18 sekunder før lægen kommer med det første svar. Spørgsmål. Ikke svar. Men for eksempel, du nævner sådan en ganske almindelig ting, som er ondt i ryggen, som jeg kender rigtig godt, både fra min klinik, men også fra socialforvaltning, fordi det er virkelig en stor og almindelig ting her i et samfund som vores. Så må man sige, at det er ganske væsentligt at få placeret den der ryglidelse i en større kontekst. Hvor meget betyder det der i dit liv? Og hvor meget er det styret af din kan man sige, meget fokuseret opmærksomhed, at jeg har et rygunde, og det dominerer mit liv. Det kan godt være, at i den gode samtale, også med litterære referencer, også med referencer til billedkunst, kan du komme til du kan lede din patient derhen, hvor denne lænderyglidelse er til at leve med i lidt højere grad. Men også bare selve det at lytte til den historie. Det behøver ikke være Proust, det hele, men altså lytte til den historie, som patienten kommer med. Altså selve det skal ikke, måske ikke være hele livshistorien, men det er i hvert fald den del af livshistorien, som man kan ligesom kontekstualisere lidt mere, som du også antyder. Selvfølgelig er du nødt til at lytte, og du skal være tålmodig lytter, men du er også nødt til at give nogle respons, som giver nogle, hvor der er en reference til det univers, som din patient taler. Og der tror jeg, at litterære øvelser, det er, at du er vant til at læse litteratur, altså skønlitteratur. Eller for den sags skyld, for mit vedkommende, hellere poesi, altså, for jeg synes, den er lidt mere koncentreret, og at kan være en god øvelse, det må jeg sige. Ja, du nævnte psykiater i dit oplæg, og der er mange psykiater, der bruger altså, litteratur, skønlitteratur i deres behandlinger, det ved jeg. Men I velkommen, Niel, har du en kommentar? Bare et kort bud på svar herovre. Altså jeg vil sige, altså styrken ved Proust, det er sådan set, at værket er et selvstændigt værk, der lige så meget viser en fra sig, som lokker en hen til sig. Det vil sige, at det insisterer på den måde, det er skrevet på, og den måde, det står frem i verden på. Men den kæmpe gevinst, man oplever, som er terapeutisk faktisk, det er egentlig, at man oplever, at man kan faktisk iblandt leve uden for tiden. Man kan så at sige godt være i et med det værende, uden at være nævneværdigt meget subjekt. Så det, jeg taler om med tilstanden, er i virkeligheden en invitation til at lade sig mangfoldiggøre af alt det, der møder sanserne, og netop gå den anden vej af det forstandige. Men det var så også det, der lå i det. Altså hver dag sætter jeg stadig mindre pris på forstanden. Det tror jeg, hvis man bor på Færøerne, så er jeg ret sikker på at gå meget lange ture. Vi har ikke gået nok og gå, men går omkring, så er jeg sikker på, at man bliver et med græsset iblandt. Og i virkeligheden er det en væsentlig del af Prousts budskab med den måde at skrive på, så detaljeorienteret. Uden at man bliver ham. Han vil bare gerne have, at du måske sætter udtryk på og begynder at stave til verden. Din verden, ikke? Ja. Tak. I Contain Multitude, var det ikke det, Bob Dylan sagde? Det er en ny sang, jo. Jeg tror, at vi skal inddrage publikum. Der må være nogle spørgsmål fra salen, så I er velkommen til at spørge.
Ja, ellers så, mens I tænker, Der er et spørgsmål også. så er der var en spørgsmål. Ja, tusind. Ja, det var ikke tænkt. Er den tændt? Jo. Er den det? Ja. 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 Hej, jeg tror ikke, jeg har sådan et decideret spørgsmål. Det er måske mere noget, der kunne lægge op til lidt refleksion. Jeg er meget interesseret i krydsfeltet mellem teologi og seksologi og psykologi. Jeg er selv psykolog og seksolog og beskæftiger mig med og vil gerne beskæftige mig med det krydsfelt. Og noget af det, som interesserer mig nok mest, er blandt andet, hvordan man kan hjælpe folk til at leve et autentisk liv, hvor de kan bruge deres frie vilje til at opbygge en karakter, så de kan ligesom stå fast i den grundvold, hvor de nogle gange befinder sig. Og det, som jeg synes nogle gange kan være problematisk, også med noget, der hedder narrativ medicin, det er, at det underbygger den idé, at altså den medicinske model, det underbygger den idé, at vi er biologiske væsener, som er dysfunktionelle, så fejler noget, og så kan vi rette noget medicin mod det, og ligesom så kan vi fikse det. Og det synes jeg er problematisk. Der vil jeg nok hellere foretrække noget med narrativ lindring eller noget i den stil. Fordi jeg synes, det er alt afgørende, hvis man skal hjælpe mennesker, og hvis man skal hjælpe hinanden til at forstå sig selv i det store univers, at man ved, hvad det er, hvad ståsted man har. Og hvor står man, hvad er det for nogle briller, man kigger med, når man kigger på verden, når man kigger på sig selv, og når man kigger på sine medmennesker. Og for eksempel inden for psykologiens verden, der er det jo stadigvæk også inden for den medicinske verden, både lægevidenskaben og psykiatrien, der er det den medicinske model. Altså det her med, at man kan ligesom afgøre adfærd ud fra at nogle psykofysiologiske korrelater, så kan du afgøre adfærd hos folk, så kan du afgøre, hvorfor de tror, så kan du afgøre, hvad troen har i betydning for den. Der tænker jeg, at altså ligesom psykiatrien, den medicinske model og psykologien, de er meget påvirket af det. Nu er jeg selv psykolog, og uanset hvordan jeg vender og drejer det, jeg kan ikke komme udenom, at psykologien også er påvirket af det biologiske syn på folk. Primært, at vi er styret af noget biologi, og så har vi en hjerne, og så hvis vi ligesom får det skidt i sjælen, så er det en eller anden form for medicinsk ubalance i vores hjerne, og så kan det hedde depression, det kan hedde ADHD, det kan hedde angst, det kan hedde hvad som helst. Diagnoserne, de vokser bare altså år for år, og så ligesom så bliver det svaret. Så er det det, du behandler. Hvor den åndelige dimension bliver bare sådan et add-on. Det bliver ikke hele mennesket. Det bliver bare sådan en noget, man også kan ligesom få lidt ressourcer fra. Og måske til jer, altså hvor jeg sådan i min position, hvor jeg ønsker at se det hele menneske, og hvor jeg også synes, det er så vigtigt, hvis man skal hjælpe andre mennesker, at man er bevidst om det ståsted, man har, så man ved, hvad det er for nogle briller, man kigger igennem, og hvordan de briller kan påvirke altså ens klient, ens selv, men også det rum, man forsøger at hjælpe mennesker i. Ligesom hvor det her narrativ, altså er det bare sådan et add-on, eller lægger det sig også op til sådan en verdensforståelse, en helhedsforståelse, hvor det hele menneske kommer i betragtning? Ja, skal vi måske have et svar på, et bud på svar på det fra panelet? Er der? Ja, Jakob? Da jeg læste i Aarhus, plejede jeg at køre af Ringgaden, og så kom man forbi Aarhus Universitetshospital. Og der stod 3 ord over indgangen. Det er vel fra Hippokrates. Helbrede, lindre, trøste. Og det er et spørgsmål om det kunne være en definition på, hvad medicin egentlig er for noget. At vi måske så tit springer lige til helbred og siger, det er det, vi skal, og lykkes det ikke, så har vi ikke nået vores mål. Men altså, at medicin er flere forskellige ting, ligesom mennesket også er et mere komplekst væsen end som så. Ja, jeg kan i hvert fald sige, skiltet er pillet ned forresten, fordi man er flyttet til Skyby. Jeg ved ikke Nå, okay. hvad det er. Ja, jeg kan i hvert fald sige, at narrativ medicin, jeg tror, det var Paul, der nævnte det en gang, og det var også jeg helt enig i, at det er ikke noget, der skal oversættes til, altså narrativ heilevarer. Det er ikke helbredende i den forstand.
Så det er mere bearbejdende. Ja, Neil? Det er bare en kort replik tilbage. Svend Brinkmann har skrevet ufattelig meget lige omkring den problemstilling også. Diagnostiseringssygen, som også gør, at man faktisk mister grebet om, hvad sorg er. Også det, som er en af mine pointer, det skabende ved den. Og det vil der komme stadig flere bøger om. Han har sådan et helt hold af forskere, som faktisk går netop den vej, jeg tror, du også gerne vil hen. Ja, jeg tror, vi et spørgsmål mere. Vil der være plads til fra salen, hvis der skulle være noget? Det ser ikke ud til, men Gorm, du får en af de aller sidste kommentarer i hvert fald. Ja. Altså, hvis jeg lige forstod det spørgsmål rigtigt, så handler det om, hvorvidt man forholder sig til det hele menneske, ikke? Og det vil jeg da sige, det er lige præcis noget af det hele handler om. Det er at få det hele menneske, ikke? Og det vil handle om, det er også at få det hele menneske, at man kan se det på afstand. Når du fortæller din gribende historie om, hvordan en patient kan græde, når du genfortæller historien, så er det fordi personen lige pludselig kan se sig selv udefra og se, nå ja, ikke? Og lige pludselig ser sit liv, ikke? Smukt, ikke? Og jeg kommer til at tænke på, da du startede, Sverre Stein, med din præsentation, og kommer med alle dine data, og siger, at det er jo ikke mig, altså du har ikke fortalt noget om dig selv. Så, og vi nu sidder i det her forum med mange præster, der er jo til begravelser jo, står for den opgave at skal fortælle et helt menneskes liv, ikke? Og tit kan komme til at sige, okay, hvordan kommer jeg nu med den her opgave med, fordi personen har gjort en hel masse sit erhverv, ikke? Men alligevel har den opgave at skal fortælle et liv, ikke? Det er jo det der med netop at gøre det, prøve på at få fortalt det liv, og ikke bare få fortalt om, hvornår man er født og hvornår man er død, og hvad ens erhverv så lige præcis har været på det der, ikke? Og det er jo det, der er den store opgave, tænker jeg, uden at stå i den rolle, men jeg kunne forestille mig, at det må være det, der er den store udfordring, det er at få fortalt det liv. Og så for at vende tilbage til det, du startede med om det skal jo netop være noget, der så man kan forstå. Og det må da gerne være helt nede på den konkrete, hverdagslige, genkendelige form. Det ser jeg ikke noget som helst modsætning i, set fra et fortællingsmæssigt narrativt perspektiv. Selvfølgelig må det. Det, man kan genkende sig i, det kan jo stadigvæk godt være noget, der har en eller anden generel form. Der er ikke nogen modsætning her, tænker jeg. Nej. Til den måde, du bruger altså, bibelcitater på, kritisk, inspirerende eller whatever. Altså, hvordan jeg bruger bibelske tekster? De er der. Ja, de har det med at snige sig ind i mine tekster, og og det er selvfølgelig det er noget, som jeg har reageret. Jeg har prøvet at fjerne mig fra det, og for eksempel i mit skuespil, der hedder Tomrum, der sætter jeg mig for, at jeg skulle ikke nævne Gud, og jeg skulle ikke nævne nogen historier fra Bibelen. Og den første reaktion, jeg fik på den første tilbagemelding var, at jeg havde skrevet en ny skabelseshistorie, som de kunne genkende helt fra Adam og Eva til Jesu korsdød. Så hvad skete der lige der? Ja, lige præcis. Men som jeg har sagt, det er nok fordi jeg er flasket op på de her tekster, og fordi de har de her dramatiske potentiale, at de altid sniger sig ind på en eller anden måde. Men så har jeg så omfavnet det og prøver at bruge dem som min klassiske litteratur, bibelhistorierne. Men samtidig at have den her kritiske vinkel på det også, fordi jeg lever i det her samfund, og det er måske lidt symptomatisk. Nu sidder jeg tilbage sammen med alle mændene. Næste gang kommer der med flere kvinder på. Jeg lover det. I promise. Og alle præsterne og overlægen, altså jeg er sygeplejerske og overlægen, ovenfra ned føler mig sig ofte som kvinde i det her samfund. Ja, du kan bare banke dem alle ned. Du har chancen lige. Ja, nu har jeg chancen. Så ligesom jeg sagde til dig, jeg føler, jeg er inde på forkert hylde, når jeg skulle deltage i det her panel. Men fordi jeg har, altså den mission, som jeg har
mission med at skrive og være forfatter, det er at reagere imod det her. At give den pige, som har siddet på de her møderækker og lyttet til de her tekster, forkyndet af mænd og fortolket af mænd, og hele mit liv har været på den måde, at nu tager jeg min stemme tilbage. Og så tager jeg vel også bibelteksterne tilbage og forkynder på min egen måde. Præcis, Ja. Det er women empowerment. Ja, simpelthen. Inden for Girl en power. symmetri. Ja. Ja. Jamen, det er så godt. Så det var lidt for at provokere. Jeg snakkede om præstekjoler så i starten. Jeg håber ikke, der blev nogen, der blev fornærmet. Men, eller måske netop det. Men så jeg tog det som en oplevelse og som en udfordring også at prøve. Men det er også nogle gange, hvis man tager forfatterrollen i det hele taget, vi har alle vores dilemmaer som altså litterater og læger og mediciner og så videre. Altså, der har man så forfatterrollen, altså det at gå ud, at melde ud med et budskab. Det gør forfattere tit i det interviews og så videre. At de har så kvalificerer sig på en måde. Så de har en mening om noget, om klima, om hvordan tidsånden er, om menneskets sande tilstand her og nu og så videre. Det sker jo hele tiden. Det ser man i alle aviserne verden over hele tiden. Og samtidig med, at vi jo har den her gode gamle og stadig virkende, kan man sige, forestilling om det autonome kunstværker, som altså man sender et værk ud i verden, og så har man sagt farvel til det, og så er der blevet sagt af mange litterater, og så er forfatteren død, ikke sandt? Altså, at ligesom at man trækker sig tilbage, og barnet er sat i verden, og det er jo sin egen verden. Det skal ikke, så det der med, men alligevel så hjælper man det lige lidt på vej med alle mulige interviews og så videre, med hvor man har meninger og synspunkter, og kender du den, det dilemma, eller det? Altså? Ja, man er måske, eller det er måske min natur. Jeg har mest lyst til at forsvinde, når jeg læser værket, ikke læser mig. Og nu, når du nu snakker om at man skriver om klima og så videre, det er så emnet i min sidste roman, hvor jeg så er gået lidt længere hen i den proces, hvor jeg leder efter en stemme, hvor jeg også så prøver det her at fjerne det menneskecentrerede, som også er noget, som præger det vestlige samfund, at det hele drejer sig rundt om mennesket hele tiden, og så prøve at gå den anden vej, at opløse mennesket og se på historien på en anden måde, og gå ud i naturen, og hvad tænker naturen om os, og så videre. Det kan man sikkert også få det bedre af. Helt sikkert. Fjerne sig selv fra sig selv. Ja, Sverre? Så tar vi med oss sånn, det er det er som vi da glemt faktisk, det er som det lindrende av danskene. Det er og palliativt. Hva sa? Nå var den der igjen. Lindrende medisin, eller palliativ medisin. Fordi der taler vi ikke om at få et resultat, som siger, nu kommer det op af sengen igen. Så der er det samtaler, man har tilbage. Og jeg har så prøvet at opleve flere gange, hvor der ikke er udsigt for, at man kommer på benen igen, som man siger, og skabe en kontakt imellem familien og den, så ligger i sengen, eller som er syg. Og der kommer det narrative igen, altså at de vil høre de historier, som måske mangler i deres repertoire. Hvem var mor eller far eller ham, som nu ligger syg? Og hvad har de at fortælle, og hvad kan de fortælle hinanden, og sammen oplever de, og det er jo store historier, det fortæller sammen. Og der er det faktisk kun det narrativ, man har tilbage, mens man for nogens vedkommende venter, hvornår indtræffer det her, døden. Men i stedet for at vente på døden, så at leve til sin sidste stund, altså at skabe et rum for det at leve og være syg og være døende. Og der gælder det om for så vidt at være i stand til at lytte uden det store resultat, altså at være til stede og være lyttende, og respondere på det, som man hører, så det giver mening for den, som er der. Ja. Men den kontakt imellem de forskellige personer, der er pårørende,
Det har været meget givende, synes jeg, at arbejde med. Ja, du har fået præsenteret, og er blevet præsenteret for mange stærke historier som hospitals- og fængselspræst. Og du er kendt som den løbende præst oppe i de færøske bjerge. Hvad får du ud af dine løbeture på fjeldtoppene? Får jeg lyst til at spørge? Jeg ved ikke. Du ved det ikke, nej. Det ved jeg, men altså, jeg ved, at jeg har det langt bedre, da jeg kommer hjem igen. Ja. Det ved jeg. Yes. Og jeg har beskrevet noget af det, altså, Ja. at jeg taler til mig selv, eller skriger, eller råber, eller beder, eller synger. Det er meget, meget forskelligt. Og det er følelsesmæssigt for mit vedkommende. Selv også naturen og oplevelsen af det er meget den der. Ja. Men der kan jeg så knytte an til det og lave en i krølle ved Theodor nævnte, det er Kierkegaard, det er Gård, det kan løse næsten alle problemer, eller det hjælper i hvert fald. Og det er gå, og det er at rejse, det er jo også at rejse, ikke sandt? Det er en rejse på stedet, som Johannes V. Jensen kaldte det. Det er at gå en rejse på stedet. Og rejsen, det er, tror jeg, den er i hvert fald af metafor-teoretikere blevet kaldt for den mest almindelige metafor i litteratur i det hele taget. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men den er i hvert fald meget almindelig. Så er vi kommet tilbage til litteraturen. Tusind tak, fordi at I kom, og tusind tak til panelet. Og jeg vil afslutte panelmødet ved at vende tilbage til Johannes Nielsen og hans digt Via Dolorosa fra digtsamlingen Kirchener og Havsensbottene, Kirkerne på havets bund. Som digtets titel fortæller, handler det om noget, der skete for 2000 år siden. Og det bliver i den danske oversættelse. Altså, Johannes Nielsen skriver her, måske er Gud det dybe hjertesuk i ensomheden, åndedrættet mod en tilsneet rude, eller luftningen i lyse sommergardiner, i de allerdybeste drømme. Nede på bunden, hvor lungen kun pumper mod tørre rødder, der bor Gud. I Sarajevo og Los Angeles, der bor Gud også. Og han bor ligeledes på Færøerne. Gud, det er dig og mig, og så denne sejlivede gentagelse af en eftermiddag for snart 2000 år siden. Tak for det, Henderson Apart.